Velkommen til alle øh, ja, alle derude, fordi at der har været en lang sommerferie. Øh, jeg har været en lille tur i Sardinien. Det var sgu meget hyggeligt. 30 plus grader. Øh, der er mange, der har skrevet og spurgt, hvornår kommer der noget nyt? Og kommer der overhovedet noget nyt? Og der kan vi øh, være så glade at sige, at øh, vi laver 10 afsnit mere. Øh, det her er så sæson 4, afsnit 1. Øh, udover det, så er der sket noget ret vildt, at øh, vi blev nomineret til en Rambock Award for bedste Branded Content. Det vil så sige, at de sidste tre ting, jeg har faktisk har bevæget mig ud i, er alle blevet nomineret, og de to sidste ting har vundet. Så hvis den her vinder, så har mine tre seneste projekter faktisk vundet en pris hver. Det er Musikbloggen, og det er sat af, og nu Rejsen podcasten. Så jeg tænker, at øh, hvis jeg nu var en fodboldspiller, så ville jeg måske have vundet tre af øh, de store priser. <laughs> <laughs> øhm, og det er jo alle øh, lytternes skyld, og alle dem, der har været med i podcasten, og været så søde at fortælle mig om deres rejser. det de har gået igennem, fordi at... Hvis der er noget, jeg respekterer, så er det folk, som, som gider dele meget af sig selv for at være med til at inspirere andre mennesker. Fordi at hvis man holder det til sig selv, så kan det være, at alle de gode historier, de optur og nedtur, man har været igennem, ikke kommer ud til andre og med til at inspirere. Og øh, ja, men altså, vi, vi, vi sidder jo i et, i et år, der har været lidt underligt, men, øh, men, men, men den her gæst, vi har her, det er jo mand i skysovsen, vil vi siger, Altså det mand og det avre. Måske jer. Altså, det har måske været universets dårligste år, men øh, for min næste gæst her øh, har det måske været det bedste år på mange forskellige måder. Øh, velkommen til, Martin. Mange tak. Vi sidder jo med Martin Bradway, øh, og hvis du ikke ved, hvad hans navn er nu, så, så ved jeg ikke, så har du ikke set det øh, i TV-avisen, tror jeg. Vil <laughs> <laughs> øh, vildt, og vi sidder her igen. Vi lavede et interview, for vi prøver at finde ud af, om det var tre eller fire år siden. Og jeg fandt så ud af, at lad os bare sige tre, fordi eller fire år, det lyder som om, at jeg ikke har lavet noget i særlig lang tid. <laughs> Frisk ud af landskamp fra i går. Ja. Yeah. Øh, sidder vi her på Lufthavnets Hotel. Er du galt, du flækkede kagen i går? Ramte jeg ved det ikke, men du var meget gentleman og jeg, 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 sagde sådan, hey, er jeg, kom, okay? kom, kom for sent, men jeg følte ikke, jeg ramte ham. Men jeg det kunne ikke være, at jeg, ramte sig. Sig. jeg, ikke, jeg ikke set tv-billederne, for jeg følte ikke selv, jeg ramte <laughs> jeg så så det her flækkerkrig, det, der var sejt ved dig, det var, du var meget hurtigt gentleman-agtig, fordi du, han har også angriber ting. Du må tænke det et eller andet og sådan, hey, hvis vi bliver skadet, det er ikke så godt, hey, du nej, er nej, selvfølgelig her, i, i, sidste ende, så handler det om, når jeg er på banen, så vil jeg vinde. Ja. Og jeg går ind i den, og øh, jeg kunne se, at han kom lidt væk fra vores forsvarsspiller, så jeg ville gerne takle ham, men jeg kom lidt senere, end jeg har regnet med ja. i sidste ende, du ved, så man ikke ud på og gøre nogen for træde, du ved. Øhm, så jeg føler, du ved, når det er sådan, man, går over stregen, så skal man også kunne erkende det, ikke? Ja, ja. Nej, jeg synes, det var ret cool, for jeg, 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 kunne huske, at jeg flækker så, det, at du flækker, så siger du, du ved ikke, om der var frisbark. Jeg er rimelig sikker på, at det var. Jo, jo, der er frisbark. Der, er, der er, ja, der er frisbark. Det er ikke det, der siger. Ja, der er frisbark, men jeg er ikke sikker på, at jeg rammer ham. Jeg, kommer, okay. jeg kommer hårdt ind i duellen, ja. men jeg føler, at han har brug over min ben. Nå, så farligt spil. Det, ja, det ah, er far... ja. Jeg kommer ind i den, det, det er fair nok, okay. men jeg rammer ham ikke. 100%. Føler jeg ikke. Nu er du samlet med landsholdet igen. Øh, hvad var det for en entrance du lavede dig første gang efter du var skiftet til bachelor? Hvad var det for nogle udtryk, der kom fra folk? Fordi du er jo en ret seriøs mand af natur, og du går meget op i det, du laver. Men i Danmark har vi jo den her distance nogle gange til seriøse ting. Du ved, vi kan godt lige lave sjov med alt. Det alt er altså sådan en ironisk distance. Og du ved, på en eller anden måde, så kan det godt være, tror jeg, at folk har haft en lidt airbred, hvor han snakker altid om law of attraction, dit og dat, men når resultaterne er der, og når tingene sker, så kan du ikke sige så meget. Så hvordan var den her entrance, der du kom det var Hvordan havde du det selv, og hvordan tog de imod dig? Jeg havde det rigtig godt. Mm. Jeg tænker ikke så meget over, hvor jeg er, så ved jeg bare mig selv. Så, så jeg tænker ikke mere over, det jeg føler også folk, de... De behandler mig som altid, og jeg er jo bare glad for at se alle sammen, fordi jeg har en rigtig god harmoni i truppen, og mm. vi har det rigtig godt sammen. Så, så jeg har savnet at, at være sammen med, med hele holdet, så det var dejligt at komme tilbage. Mm. Var der ikke nogen, der lavede lidt jokes her? Jo, jo, og selvfølgelig, sådan... selvfølgelig er der en masse jokes og så videre. Hvem er det, der altid er klar på alle, alle folk kommer med nogle jokes og, og så videre, at, jeg, du ved, at jeg, jeg er i den klub, som jeg er, og spiller med Messi og så videre, så ja. selvfølgelig hører man en masse ting for det. Okay. Der var ikke noget specifikt, så det var, hvor du kan huske, okay, ham der <laughs> ham. Nej, der var ikke et andet, der er ikke noget, der lige skinner ud, men hvis der er et eller andet, der lige uh, kommer i hovedet på mig, så skal jeg nok sige det. Ja, men det var der må, må også være en meget dejlig følelse, sådan at komme tilbage og sige sådan, hey, bro, det, kan godt være, at jeg har snakket meget og sådan noget, sagt alle mulige ting, men jeg er her. Altså, ja, selvfølgelig. Bevis. Be se selvfølgelig, altså... Når det er sådan, alle de år, hvor jeg arbejder rigtig hårdt, selvfølgelig er det altid fedt, når det betaler sig. Ikke, uh, at du kan gå tilbage, og du kan folk i øjnene, som, som måske har hættet på dig. Jeg snakker ikke om spillerne, men Nej. der kan være det en masse folk, som, som måske ikke har troet på dig. Og så kommer du tilbage på den her måde. Det er selvfølgelig, selvfølgelig er det altid sjovt. Det, det er det. <laughs> Hvad hedder det? Kan du huske, at vi snakkede sammen på stadion, i, på Toulouse stadion, der siger jeg faktisk, lad være med at glemme os, når du kommer til Barcelona. <laughs> er det rigtigt, siger du det? Nej, det kan jeg faktisk ikke huske, du siger. Men jeg har ikke glemt jer. Der, er, det har du ikke, og det, sjov sjove er, fordi at der er en, der sender mig det her klip, og så siger han, kan du huske, du sagde det der? Jeg sagde det jo bare for sjov. ja. Men det vilde er, at jeg siger så det her med Barcelona, du ender i Barcelona, og så siger jeg det her, husk nu, du, lad være med at glemme os, og så tænkte jeg sådan, så jeg, jeg var rigtig glad på din vejen, jeg var sådan virkelig, fuck, hvor er det her sindssygt, jeg sidder og ser de her to kampe med min bror, du kommer ind, gør det rigtig godt, brænder en chance, du kommer ind, gør det godt, brænder en chance, fucker måske lidt op i forsvaret, men det vilde er ved fodbold, det er at, prøv at score du på de to chancer? så er det en anden situation. Så er du et andet sted, så har du, altså, så har du gjort det her. Det. Er det ikke vildt, hvor stor forskel er i fodbold fra det ene til det andet sekund? Jo, men samtidig er jeg vokset op på den måde, og det er det miljø, jeg vil være i. Så jeg føler det, er, jeg føler det meget naturligt, at det er nogle ting, som du også skal lære at acceptere. Altså, det er nogle ting, som... Du ved, du ved, den ene dag er du en held, den anden dag er du en skurk. Øh, du ved, så det handler bare om, at du bare holder dig selv cool på det samme niveau og du følger ikke omverden, hvad, de, hvad de gør, hvad der om de løfter dig op, tager dig ned. Du følger dig selv, du kender dig selv, og du skal bare holde dig på det samme niveau, lige meget hvad. Helt klart. Men altså, jeg sendte jo en, en Instagram-besked til dig, og så tænkte jeg, og lad os se, om man holder sit ord, da han sagde, at jeg glemmer jeg ikke. Og så lige pludselig to måneder efter, så popper der en besked op, og så tænker jeg, hey, der står Martin Bradway, hvad sker der her? Så du, når man tænker over alligevel, hvor langt du nåede i din karriere, og hvor mange mennesker jeg også har interviewet tilbage til tidernes morgen, som store rappere, for eksempel Alfred Kendrick Lamar til, altså alle de største rapper har jeg jo interviewet, så er det sjovt at se, hvordan nogle af dem kan huske en, og virkelig er sådan lidt, og så er der andre, når de bliver større, så er det som om, at hele omverdenen er bare glemt, du ved. Det er ligesom, de glemmer sig selv, de glemmer alt omkring, de glemmer alt det ting, og det synes jeg bare, var meget fedt, når man tænker på, at dine sociale medier var meget, meget proppet. At du alligevel finder dig tid til at sige, hey, de her gutter, de var alligevel nede og besøge mig i Toulouse, du ved, dengang. Der ikke var så mange, der snakkede om Martin Bradway i danske hjem, du ved. Øh, og så synes jeg bare, det var fucking sejt af at, at du skrev, og nu sidder vi her og skal have en lang samtale om hele din rejse. Så. Ja, det, jeg føler det naturligt, jeg er meget jeg er meget nede på jorden og meget stille og rolig, og jeg prøver ikke at gå og, og, ignorere nogle folk. Det er ikke altid, at jeg får se beskederne på Instagram. Jeg, jeg prøver ikke at bruge det alt for meget samtidig. Men øh, jeg så din, din besked øh, noget tid efter, <laughs> så det er bedre sent end aldrig. bedre sent end aldrig. 100 procent. Hvad hedder det? Der har været alle de her coronating og sådan noget, øh, men under det, så har du også fået et barn. Øh, altså... Det må da have været en ret hård, men også fantastisk tid når man tænker på alt det her, hvordan har, hvordan har det været? Med ja. så mange optur, men så mange nedtur omkring verden, og du ser ja. måske nogle af dine venner miste firmaer og whatever. Altså sådan, er det ikke en meget turbulent tid? Jo, ja, det er meget specielt. Altså, jeg kan kun sige positive ting. Ja. Du ved, jeg, jeg får en søn, han er hmm. rask. Ja, du ved. Nogle gange i så vil man have så mange ting, men man søger altid på at få en masse ting. Men sidst når du har børn, og dine børn er raske, din børn har alle tæer, alle fingre, arme, ben, alt det der. Du ved, du kan, ikke, du kan ikke, have noget større mirakel i det, end det. Altså, det, at du kan lave et barn, det er det største mirakel i verden. Og at det barn kan være helt rask. Altså, i sidste ende, når du så, at du sætter dig ned og skal være taknemmelig over nogle ting, det er en af de, de ting, som du kan være der mest taknemmelig for i livet. 100 og hvordan har familien faldet til? Nu har jeg jo mødt, det. du har en stor familie. Yeah. Hvordan er faldet til Barcelona? Rigtig godt. Dejlig rigtig, dejlig godt vær. rigtig godt. Børnene er begyndt i skole i den her uge, men vi har det godt. Æ, livet er, er, godt, der er godt vær. Og der er bare en god vibe. Ærligt, der er bare en god vibe i byen. Du kan mærke, det er sådan en, en, by, hvor der er strand. Der er bare en anden vibe. Ja, det passer meget godt til dig. Jo. Ja, helt sikkert. Hvad med børnene? Hvor mange sprog taler de nu efterhånden? <laughs> de taler ikke spansk endnu. De taler okay. ikke spansk, og det håber jeg på, at det kommer. Men to sprog taler de i Dansk Bob. Dansk, ja, den er ikke god. Den er ikke god. ligesom min far måske. <laughs> Han er fucking dårlig til dansk. <laughs> Men selvom har var her i 30 år, det skulle være godt. Hvad hedder det? Prøv at høre. det her, det er jo en podcast, der hedder Rejsen. hvor vi starter lidt med at gå lidt tilbage. Gå lidt fremad, hvor man er nu, og hvor man er på vej hen. der er altid så meget positivitet og meget selvtillid og topstort selvværd hos dig. Men jeg tænker da også nogle gange, at der må der være nogle gange nogle følelser og nogle ting, hvor du tænker, shit. Øh, jeg husker da vi snakkede sammen sidst, øh, der var det meget sådan, at vi skal bare ramme toppen, og vi skal i Premier League, og vi skal det her, og vi skal alt det der. Og så kommer der så et skifte til Middlesbrough Og som fan af dig, og du ved, og fan af fodbold, så sidder man derhjemme, øh, jeg er jo altid ærlig, ligesom du er, det kan vi godt være med hinanden, ja. så sidder man og tænker lidt, det var der ikke så meget, det move, man tænkte, der skulle komme. Når man tænker på, hvad det var, der du, hvad, du havde du har talt om og sådan noget. Helt sikkert. Og så sidder man og tænker sådan lidt, når og... men ok sådan en lang udsigt til topfodbold, som jeg ved alle fodboldspillere vil, og især du vil. Ja. Øhm, var det ikke, øh, hvad, hvad, hvad er det for en tid? Hvad er for nogle tanker og følelser var der omkring den tid? Selvfølgelig var det meget specielt, og jeg tror i mange for mange folk var det en overraskelse, at, øh, at jeg tog dig til mm. øhm, til at starte med. Der, der, der skyder det også ned. Det er jeg ikke rigtigt. Um, men med tiden, så, så kunne jeg godt se på den lange bane. Når jeg tager en beslutning nu, så er det altid med det store mål, jeg har inden. Jeg tager aldrig til noget, fordi jeg siger, okay, jeg vil gerne være der til. Jeg tager der til, og så tænker jeg altid, kan det her føre mig til, hvor jeg gerne vil hen? Mm. Hvad er det positive, hvad, hvad er det negativt? ved at tage her til? Mm. Og på det tidspunkt med de klubber, jeg så, jeg havde, der... Um, jeg kan tydeligt huske det. Øhm, du ved, var ikke, der var ikke de klubber, hvor jeg følte, at jeg kunne udvikle mig selv offensivt, som jeg gerne ville. Der var nogle klubber, mindre klubber i Premier League, som var interesseret i mig. Mm. Øhm, samtidig havde jeg en ny agent, som var ny i verden. Jeg havde den her fodboldverden, som også gjorde, at der ikke var de tilbud, som jeg regnede med. Og nogle gange, du ved, du står nogle gange i nogle situationer, hvor du skal, du skal træffe nogle hårde beslutninger i dit liv. På dine vegne, på din families vegne men det ansvar, det har vi. Øh, og jeg følte på det tidspunkt, at det var, det var, det var på tide, at jeg skulle videre. Så øh, jeg sagde til mig selv, det, der fik mig til at skifte til på, det var, at vi havde en, en god træner. Og jeg kunne godt mm -hmm. lide den måde, han tænkte på en moderne træner, han spille god fodbold, hele træningsmiljøet, og hvordan han gerne vil gøre det klubben, de, de, fortalte mig om projektet. Jeg var over i klubben, de fortalte mig om, hvordan de gerne ville op og etablere sig i Premier League, og hvordan det skulle gøres osv. Og, og jeg sagde til mig selv, at jeg kan godt lide det. Og samtidig tænkte jeg, okay, championship, det er måske ikke det, jeg vil spille, men samtidig, jeg kan godt lægge mit ego væk. Jeg kan mm. godt lægge mit ego væk og ikke sige sådan, du ved. jeg tror, det championship, men jeg vidste godt selv, at jeg ikke var en championship-spiller. Mm. Men jeg lagde mit ego væk og sagde, okay, jeg, jeg kan godt tage et år i championship, uh, og så spille på et tophold i championship som skal være dominerende. Vil du gerne spille offensiv fodbold og være dominerende, så tænker jeg, okay, så kan jeg få min færdighed. Og lige nu har jeg ikke de hold, mm. hvor jeg kan være øh, på et dominerende hold, og jeg vil gerne udfordre. Jeg vil gerne blive øh, det ved det med at, øh, at blive bedre og udvikle mig i det offensive spil. Mm. Jeg kan hele tiden måde lære at spille for en klub som Barcelona, på toppen, yeah. hvor du skal lære at spille på et hold, hvor du er dominerende i hver kamp. Mm. Så det er jo det, der fik mig til at sige, at okay, det er det, jeg, gerne. jeg vil gerne have den følelse, der skal lære mig at bringe mig derhen. Så jeg tog det valg. Um, men hvordan og var jeg havde følelserne? For det må og have ja. været lidt ambivalent, for der må også have været en masse skuffelser. Jeg hørte, jeg havde... du siger lidt med, du ikke lige havde den agent, du måske havde. Ja, yeah, selvfølgelig var der, var selvfølgelig bare, der en masse skuffelser. Um, jeg har lært fucking mange ting. Mm. Jeg har lært rigtig mange ting. På et tidspunkt, sådan, da du skulle spille Championship, er sådan, at... Fordi det er ret sjovt at sidde med dig, fordi du er så meget du var sådan, nej, nej, det er lige meget hvad, så går det bare sådan noget. Jeg vil gerne vide sådan lidt, jeg vil gerne have skjoldet ned fra du ved, det der skjold, du har, som man altid ja, Det ja, oppe, du ved, sådan lidt, Så havde du nogle gange tænkt, shit, man, jeg, angriber, jeg angriber ikke lige så mange baser, spiller championship, min hjerne og alt omkring mig siger Premier League, siger La Liga og alle de her ting og sådan noget. Hmm, selvfølgelig, altså, selvfølgelig har du perioder, det har jeg stadigvæk. Yeah. Du har, du har altid perioder, men ikke sådan, lange perioder. Du har momenter, vil jeg sige. Mm. Fordi jeg føler, at den måde, hjernen er struktureret på, det er lavet til, at vi, vores hjerne fucking tænker negativt. Ja, yeah, 100%. Hjernen tænker negativt. Hvis du ikke tager styr på din hjerne, så så automatisk vil du have negative tanker. Yeah. Men der er jo også, man siger jo også at den, ligesom den, den følende hjerne og den tænkende hjerne, du ved, ligesom når du skal op ad træen, yeah. altså den, den tænkende hjerne ved godt, at det er godt at gå op ad træen, men den følende hjerne tænker, at oh, det regner yeah. udenfor, det er lidt varmt her, det, det er luksus. Det er og ved, i ende, det er ikke altid det, den følende hjerne tænker, at det er det rigtige at gøre. For du går at gå op ad træen, det er en god ting, men det føles bare ikke godt, men det føles måske godt efterfølgende. Det er rigtigt. Så du kan jeg forestille mig, at der er også mange ting, der arbejder mod hinanden der Helt sikkert det, det, Jeg føler, det er så interessant, når du studerer hjernen Du st studerer dine følelser Når du prøver at tage kontrol på den måde, du tænker på Den måde, du mm -hmm. agerer på Så kan du også bare se, hvordan, hvordan hjernen den gør naturligt mm -hmm. Du ved jeg, jeg kan se, og det, det er fucking sjovt nogle gange Når det er sådan, de der indre samtaler, man har med sig selv ja. Når man begynder at lytte til dem der har nogle fucked up samtaler med dig selv Mar men altså, det er vigtigt at kunne gøre det. Ja, ja, det er vigtigt. Fordi, fordi det er det, der kan trække dine øh, negative tanker væk, og så gøre dem positive. Nemlig, nemlig, fordi hjernen, den har en tendens til at, trække dig væk fra det, der er godt for dig. Den vil holde dig i din comfort zone. Den vil ikke ud af sin komfortzone Det er jo derfor, zone. at dramanyheder fylder så meget med ja, af andre ting. Det er derfor, når du sidder på din, lad os sige, din YouTube-kanal, så har du tusind gode kommentarer, og så har du en dårlig. Tror du, hjernen kigger på de tusind gode og tænker, ej, hvor er det dejligt, hvor er det fedt, man, folk, folk elsker det. Ja, nej, nej, ja, din hjerne sidder og kigger på den der lorte kommentar. Det er rigtigt. Og hvorfor gider du at bruge så meget fokus på den? Det er fordi, som du selv siger, den er bare på en eller anden måde programmeret til det. Ja, ja. Og dem, der ligesom kan overvinde det og fjerne det, og tænke, ja, ja vi skal bare den her vej, tunnel vision. Ja, ja, lige de kommer lige pludselig nogle steder hen. Det er rigtigt. Altså, nogle gange, jeg godt lide, når jeg træner eller løber, og presser mig selv. Mm. Og i de momenter, når du er presset, de samtaler, du har med dig selv, yeah. det er fucking sjovt, fordi din hjerne fortæller dig Stop. alle mulige sindssyge ting, hvorfor det er okay at ikke presse dig selv. Mm. Altid. Mm. Den fortæller det er okay, i dag har du arbejdet godt, det er fint nok bare at stoppe. Din hjerne fortæller dig hele tiden, du ved, og der er mange uh. folk, de lytter bare til den stemme, yeah. er fint. Okay, øh, de næste to uger vil jeg gerne øh, spise rigtig sundt. Mm. Ah, du ved, du har spist godt i dag, du kan yeah. godt lige spise et stykke chokolade i aften, det betyder ikke noget at siger sådan nogle ting konstant til dig. Yeah, konstant. Og du skal være fucking stærk for at, for at stå imod. Og du bliver nødt til at prøve at tage kontrol på din hjern fra starten af dagen. Fordi når du begynder at tage kontrol på din hjern mere og mere fra starten af dagen, mm. og du har den rigtige følelse, så hjernen kan også godt begynde at fortælle dig gode ting. Du ved, nogle gange når du har lyst til tingene, mm. så hjernen siger, nej, nej, du arbejder hårdt for det. Du ved, men hvis du ikke tager kontrol, <laughs> det hvis du ikke tager kontrol og prøver at vende din hjern til at være positiv og sådan nogle ting, så nogle gange så kan du, du ved, så, så alt det negativitet og, du ved, kroppen overtager, jern overtager mm. bare dine tanker for meget, og til sidst er det sådan, du går bare med det, du ved, du siger bare, okay, jeg følger dig bare, fuck ja, det. men det er også farligt nogle gange, tror jeg, sådan at, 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 at på en eller anden måde overrule ens følelser. Fordi at i det erhvervsmæssige perspektiv er det godt, men i følelsesmæssigt, så er det også nogle gange godt, for eksempel at græde, eller... Hvad ja, ja, det, er ja, ja, Har du nogensinde tænkt over det? Så ja, ja, at, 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 man nogle gange... er Alt er en hård, fin balance. Ja. Du skal altid... Du skal altid vise din, din, din følelse. Det ikke det der med at gemme det. Fordi hvis du gemmer på holder nogle følelser nede, trykker dem ned, ja. så bliver det... Blok, du ved, så er det sådan energi, der bliver blokeret ind i kroppen. Mm. Og det kan gøre dårlige ting med kroppen, også hvis du blokerer det. Det er vigtigt at få det ud. Mm. Du ved. Hvis det er sådan, der... Hvis du, du har oplevet et eller andet, der pisser dig af, så skal du sige det. Du ved så skal, du, så, så skal du sige det hurtigt. Men hvis det er sådan, du går med det, irriteret, mm. og din irritation, den bliver vred, og du går, det er ikke bare, at du går med det fem minutter, du går med det en dag, du går med det en to, øh, som to dage, mm. så er det lige pludselig, så det ikke bare et moment, hvor du er irriteret. Så går det hen og bliver et humør. Og når det er sådan, det går hen og bliver et humør, så begynder det at gå ind i din tankegang. Og når det begynder at blive din tankegang, så er det de ting, du tiltrækker det dit liv. Ja, du præcis. ved. Så du bliver nødt til at, du ved, du, du bliver nødt til at få det ud. Mm. Men derefter der bliver du nødt til at gå tilbage og tage kontrol. Fordi hvis det er sådan, du, du ved, det er derfor folk, der har traumatiske og negative oplevelser, de rører hurtigt ind i en spiral, hvor, du ved, hver dag er forfærdelig og sådan en mm. ting. Man kan ikke, du ved, du kan ikke, bevare, du kan ikke, du kan ikke beskylde dem for, at, du ved, at de burde gå andet, fordi det er normalt. Det er normalt, yeah, yeah, yeah. men man bliver nødt til at, du ved, prøve at tage kontrol. Altså. Mm. Men sidste det er en selv, der kun kan tage kontrol. Det er rigtigt. Altså, lige meget hvordan du vender og drejer. Det er rigtigt. Selvfølgelig kan du få hjælp og støtte udefra, Nemlig. men hvis du ikke selv støtter dig selv, eller hvad man siger, så, så bliver det svært. Det bedste, det bedste eksempel er altid, alle sammen har en kammerat, som er fucking uheldig. Ja. Yeah. Og han siger også hele tiden, at han er en uheldig. Ja. Yeah. Og en, du ved, alle fokus er, at jeg er altid uheldig. Det sker også for mig. Nej, yeah. du ved. Det er typisk øh, i det skal regne i dag, og jeg vil vide med, at når det er sådan, jeg går ud, og jeg glemmer en par lys og stormer mm. det ned og sådan noget, det sker. Men får du ikke at vide, for eksempel, at du er heldig, det gør jeg. jeg min kæreste siger til mig, åh, oh, du er så heldig hele tiden. Så siger, så siger, jeg, altid til nej, jeg arbejder hen mod held. Ja. Yeah. Forstår du det? Ja, yeah. At du arbejder hen og gør alle mulige ting, og, og hele tiden, som Nipsey Hussle plejer at sige, det er easier to keep up than catch up. For du, det. Har du også det på, på den måde, som du arbejder ligesom hen mod held. Folk siger jo også, åh, du er i bars, eller åh, du er der, eller et ja, alt, ja, men det de ikke forstår, det er, at der bliver lagt nogle planer, ja, ja. og du har sikkert også en noticeblog, kan jeg huske, vi snakker om, tror jeg, hvor du skrev nogle ting ned ja, ja. og ligesom sådan longevity, sådan tonovision og ja, sådan ja, noget. Ja, Men det kan folk ikke forstå, Nå, nej, og folk, man skal også holde det til sig selv. Ja, ja. Folk, de ser kun, folk, de ser kun resultatet. Ja. Altså, de ser kun, du ved, resultatet. Det er meget <laughs> sjovt. Og så siger jeg, hvor er du heldig? Ja. Jeg siger, ja, jeg ja, er fucking heldig. Ja. <laughs> jeg tager imod det held. Ja, jeg er sindssygt heldig. Ja, men, man men man bygger... det er ikke tilfældigt, nej, nej at jeg bygger sig hen mod et held, Nemlig. kan man sige. Ja? Helt sikkert. Øhm, interessant. Jeg tror, det er meget dejligt for folk derude. At... For det er så antigt anderledes dansk at snakke om sådan noget her Selvfølgelig. Selvfølgelig. Men du har jo også... Øhm, du har jo også ret to sjove anderledes modsætninger. Du har jysk mentalitet, og så har du på en måde en amerikansk mentalitet. Den amerikanske er meget antypisk dansk, hvor man er meget sådan law of attraction, og du ved, der er ikke noget jantelov. Og så er der den jyske mentalitet, som arbejder, handler meget om at arbejde hårdt, og give den gas, og ikke øh, føle sig for lækker. Selvfølgelig. Og det tror jeg faktisk på en eller anden måde, er ramt dig rigtig godt. Øh, sidst vi snakkede sammen, øh, der snakkede vi aldrig sådan om forældre og sådan noget. Du ved. Øh, din far er fra... Hvor er fra? Guyana. Opvokset i. Ja. Brooklyn. Men. Præcis. Friday du Guyana. har lidt noget amerikansk der. Ikke? Øhm, og så kan jeg se, at du har også været rigtig vild med, med Kobe, som det er død. Øh, Han har også været kendt for den her mamba mentality, ikke? Ja. Øhm, er det også det, du gør? Trykker du på en knap, og så siger du sådan. Let's go. Og så når du slukker knappen, så er du med familien og er søde. Martin og sådan noget Ja selvfølgelig er det svært, men, også at, men, men det er svært Det, det er rigtig, rigtig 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 svært Du kan spørge min kone Det er rigtig rigtig svært for mig At, at lægge fodbold, fodbolden fra mig Ja Og, og mentaliteten og, yes. Fordi Nej, altså, når, jeg, når jeg kommer hjem Når jeg kommer hjem Så, så er jeg faren Ja Du ved jeg er stadigvæk Jeg er faren Og jeg er uh, manden i forholdet mm. uh, Så jeg, jeg er mere rolig Men samtidig Du ved Det er Jeg er meget ekstrem Med de her ting Og mit uh, Mit hoved er altid på fodbold <laughs> Min kone siger, at du du, det er altid fodbold, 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 men det ved jeg Jeg er hele tiden i gang med at prøve at finde måder at blive bedre på. Mm. Jeg er virkelig, du ved Og jeg elsker at sige, at der er mange spillere, der har været meget mere talentfulde end jeg har. Altså, hvis det er sådan, du, du spørger mange folk, vil folk sige, at hans talent er ikke til at være i Barcelona. Mit talent er ikke engang til at komme til Toulouse og være anfører. Mm og være klubbens topscorer. Mm. Det var ikke engang mit talent, vil folk sige. Mm. Men jeg har bygget på, jeg har bygget på, jeg har bygget på, og jeg bliver ved med at bygge på. Ja, men tror jeg, det er også... Altså, det er nogle kliché, men det er ligesom det der med talent, det er, hvad det er. Altså, det er hårdt arbejde, slår altid. Det gør det, det gør det det, det, det. Det, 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 det. det kan jeg selv se for mig selv. Altså, du, jeg har jo altid været en af de drenge, som i min omgangskreds har været ham. Det er den sjove dumme, ikke? Ja. Men det sjove er, at når de sidder og fred fredag og lørdag, og altså, så sad jeg på min computer og arbejder, du ved, jeg gjorde mine ting, og jeg, jeg kigger ikke tilbage og tænker, oh, det var dårlige tider, jeg fik ikke oplevet det. Nej, nej. Jeg kan fejre mine succeser, når der er noget at fejre. Det er I stedet for at bare fejre hver dag. og det er rigtigt. Du må sidde på café og snakke lort om alle mulige andre mennesker. Koncentrer dig om dig selv. Det er det, P. Didi sagde. Han. P. Diddy sagde, at der, hvor hans karriere... Jeg ser, at du følger P. Didi på Instagram. P. Didi sagde, at der, hvor hans karriere faktisk gik op af. det var, hvor han begyndte at koncentrere sig kun om sig selv, og ikke hvad andre lavede. Mm. Ikke det der, åh, oh, hvad laver de her, hvad laver de her? Og sådan, især ja. det med sociale medier og Instagram. Det er så nemt at følge med i, alle, hvad alle andre laver. Det er rigtigt. Og så sidder du lige pludselig tingen. hvorfor har jeg gjort noget for mig selv i dag? Du ved. Lige pludselig går tiden så hurtigt. Ja? Øhm, jeg tænker, at det er på tide, at vi spiller det første nummer. Øh, det er for en, det Pop Smoke, hvis du kender ham. Ja, jeg ved, er. Ja. Det er hans svær blev myrdet og død. Øh, en rapper, som virkelig havde en stor fremtid foran sig, men øh, en, jeg lytter rigtig meget til. Jeg har lyttet meget til UK-rap, engelsk. Yeah. Og, amerikansk, hvor jeg falder lidt af på. Jeg synes, det var lidt for meget det samme, men så kom han ligesom død. Det er en sang, der hedder Hello med A Boogie fra Shoot for the Stars, Aim for the Moon, det uh, deluxe versionen faktisk. Skal vi lige putte den på? Ja, jeg har den. Let's go. <laughs> Jamen, men uh, så er vi tilbage igen efter det første track. Uh, altså, jeg elsker det der nummer. Det er bare, nogle cruiser var, sh, du, du kan også godt lide uh, rap rapmusik, det ved jeg. Ja, det kan da huske, du fyrede op for nogle bangers, da vi var i Toulouse. Ja, selvfølgelig. Uh, danser du stadig det, og hygger lidt og laver lidt moves og sådan noget? Ikke nok. Ikke nok? Ikk nok? Det er blevet det, for seriøst. Er det, ikke, det sker, lige... det sker, men ikke nok. Jeg har ikke... Uh... det sker ikke nok. Det bliver, jeg danser med kone og børn eller sådan noget, men det, der sker, det sker ikke nok. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Så ser jeg dit, din transfer til Barcelona, og så, lige pludselig, så, du ved, så sker der Så kan man lige pludselig se, at der, der er et hold omkring en. Du ved. Okay. Altså, der er en ny agent, som alligevel har lavet nogle heftige transfers, øh, hvis man dykker lidt ned i det. Helt sikkert. Æh, og også nogle transfer, hvor man tænker, what the fuck. Du ved, og det ved man bare, hvor meget det betyder at have en god agent. Og jeg ser, at øh, den gode fyr, Gemboy, øh, er der også. Du ved, på billeder, og du ved, der er nogle forskellige mennesker. Æh, når man er fodboldspiller, så er man et eller andet sted også på en eller anden måde et produkt, jo. Øhm, og hvor vigtigt, øh, og et brand for den sags skyld, hvor vigtigt har du fundet ud af, at det er at have et rigtig godt hold omkring dig, og ikke bare en agent, men et helt hold omkring dig, fordi du har jo pengene til at gøre, hvad du vil for at styrke dit brand og dit produkt og alle de her ting. Hvor vigtigt har du fundet ud af, at det er? Det er meget vigtigt at have de rigtige folk omkring sig, hvis du skal til toppen, Folk vil så sige, hvad er de rigtige folk? Det skal være nogen, der, der tror på din drøm og siger, det er det, vi gør. Men det skal ikke være nogen, du ved, der bare, du ved, du drømmer om min arbejde. Du ved, min agent, hvis det er jeg spiller fucking dårligt, siger han, hvad, laver du? Ja. siger han, det der. Du skal ikke spille sådan der, du ved. Mm. Han er også, du ved, han, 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 han presser mig også. Det er ikke sådan, at ja, de er det fint og så videre. Du ved. Nogle gange... Jeg kan øhm, du forestille dig, der er mange agenter, der snakker folk efter munden? Ja, ja der er, mange, der, er rigtig, folk, ligesom. der, er rigtig, mange agenter, du ved, der snakker folk efter munden. Ja. Øhm, men du ved, når du, når du har et forhold med din agent, jeg ser det sådan, det skal være, du ved, det skal være tæt. Det er som familie, men for mig at se familie, så skal du også kunne sige til de familie med når du laver lort, selvfølgelig. Du skal sige, det de, for, til, det de egentlig fortjener at høre, ikke det de vil høre. Mm -hmm. Det er yeah, det, yeah. de har brug for at høre. Det er det samme med en kammeratfamilie. Når det er sådan, at man er 100% sammen, så siger du det, de skal høre, ikke det, de vil høre. Og det, er, det er en også, forskel. Det er også det, jeg elsker min redaktør herovre, <laughs> Saksil, der ved hver gang, vi har lavet et interview, siger, det er der fucking dårlig, Daniel. Men det er jo også sådan, vi, vi ligesom... Altså, bliver bedre. Det er rigtigt. Kan man sige, ikke? Men synes du egentlig, der er nok, der investerer ordentligt i det? Altså, med de penge, egentlig fodboldspillere har? Fordi der er jo super mange fodboldspillere, der tager mange dumme beslutninger, både ind på banen, ud på banen, alle mulige steder, og de har penge til det, de har øh, friheden til det, og alle de her ting. Det virker som om, at de slet ikke forstår, hvor meget det betyder at have et hold omkring sig. Nej, nej. For mig er det den bedste investering, man kan lave, det i sig selv. I, I alle ting, du laver. Mm. Bedste investering, du kan lave, det i dig selv. Du, du, gruer som menneske, og du ved, Ja, fordi i sidste ende kan man også sige, at hvis man er den bedste version af sig selv, kan man også være den bedste version for dem omkring sig. Men man kan jo ikke være en god version for dem omkring sig, om det er familie, venner, ja, hvad det er, hvis du er hele tiden skal bruge 10 her, 10 her. Ja, nej, her. nej, nej. Er det ikke rigtigt? Sådan du, det? Jo, det, er jo, det 100 vigtigt at investere øh, i sig selv. Det er den måde, man vokser på, og ja. det skal nok betale sig i sidste ende. Men det er jo ikke alle, der kan se det jo. Du, vi ja. snakkede lidt, da musikken kørte det her med, at oh, du har ændret dig og sådan noget. Ja, selvfølgelig. men det er sjovt, folk siger aldrig til en person, Okay, nu går vi et underligt eksempel. Lad os sige, at du kender en af dine venner, han arbejder et helt almindeligt arbejde yeah. et eller andet sted. Ikke? Yeah. Han i princippet kan godt have ændret sig rigtig meget, men der vil ikke være nogen, der siger, nej, at du har nej. ændret dig. men hvis du lige pludselig laver et eller andet, der er sejt, eller et eller andet, om der er penge, eller og status og sådan noget, så kan du være den samme person med dine værdier og alle de her ting, yeah. men folk vil med det samme sige, at du har ændret dig. Ja, yeah. sådan er det. Når folk siger, at jeg ændrer mig, så siger jeg mange tak. <laughs> Fordi, du ved, <laughs> Hvis jeg ikke ændrer mig, så er det langt galt, for jeg skulle gerne udvikle mig hver dag som menneske. Yeah. Så jeg skal ikke være det samme menneske, som jeg var for to år siden. Yeah. Jeg skal være en bedre version. bedre version. Jeg har samme værdier. Det er det. Det, det, mm. du ved, det er noget helt andet. Jeg har samme værdier. Jeg, ja, du ved, jeg føler mig ikke større eller noget. Jeg, jeg, men jeg lærer nogle nye ting hele tiden. Mm. Jeg er hele tiden i udvikling. Du ved, okay. så det er meget vigtigt. Men jeg har også lært nogle ting, som er meget sjovt. Når det er sådan, du får en vis status du kommer til at tjene nogle penge. Mm. Ofte er det folk omkring hvad der ændrer sig. Der ser på dig anderledes, du, du ved. De ser på dig anderledes. Du ser, du ser dem på samme måde, mm. men de ser dig på, på en anden måde nu, mm. fordi du har penge. De mm. har nogle andre forventninger til dig, fordi du har penge. Ja, men det er jo ligesom, hvis du, du tager til en familiefødselsdag, så er snakken om dig, og du vil jo bare ellers have, når man laver, hvordan går det med dig? Du, forstår du, hvad jeg mener? Ja, ja. Det er ligesom, du topic of samtalen, fordi du laver det, der er sådan lidt underholdningskultur, og du ved, og mest, du ved, forstår du, jeg mener? Så ja, kommer du der, og der er nok øjne på dig i forvejen. Du har måske hellere lyst til at sidde til den første dag og bare spørge om alle andre, hvordan de, hvad de laver ja, i deres helt normale hverdag, fordi din er lidt afskåret væk fra den almindelige verden, kan man sige, fordi at du er fodboldspiller i Barcelona, altså, det var Det er rigtigt. Og det er jo nemt så bare at bare sidde og være sådan, åh, oh, du ved. Ja, ja. Ja, ja. Du, det handler om dig. Nej, jeg vil gerne have at det handler om. Jer. Ja, at sige noget, men jeg har ved. en rigtig god familie, hvor vi bare, du ved, hvor er har det, det godt sammen og, du ved, når mine forældre kommer, det er bare, det er cool. Min ja. kone's familie kommer, det er cool. Vores hus det er, du ved, det er sådan en hus. Ja, ja. Det er hus, der er altid, du ved, det er, det er ofte hvor min kones familie og min familie de er der samtidig. Samtidig, ja. Du ved, jeg voksede op på den måde, at at øh, vores dør er altid åben for folk og ja. folk kan altid komme og det er også vigtigt for mig, jeg er meget familiær og, jeg er ikke en, der har brug for alle mulige nye mennesker. Jeg har de mennesker, jeg elsker i mm. mit liv, og, og, for mig er det vigtigt, at, at de føler den kærlighed, Fikker. og alt er åbent, du ved. Så, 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 dit hjem blev ikke kaldt hotellet, ligesom mit hjem? Altså, altså <laughs> min mor, hun var bare i gang Altså, der var mad på bordet til alle vennerne Der var, det, altså min, min lejlighed dengang, hvor jeg boede hjemme sådan, og Det var hotellet, vi kaldte den Hotel der det, det var, som vi hørte til efternavn alle var der. Det er alle sov der efter fest, alle, altså det, alle var der til... Det var til, det samme hos os. Ja. Altså, altid, jeg havde, vi har altid huset fyldt hos mine forældre, altid en masse der er der Bare åben. der er ikke der er altid, på. altid, Altid, ja, vi havde altid en masse mennesker der. Ja. Altså. Og det er underligt for dem, efter jeg flyttede. Ja, ja der altså, er ikke blevet fuldt det hus, bevist som bevist. der var før. Men det betyder jo også, at du har det bedst med nu, hvor du er blevet ældre og har din egen familie, og alt det, at du gerne vil have det sådan. Ja, Altså, ja. der er mennesker og hygge og socialt. Der er jo mange mennesker, som Øh, laver energi op, når de er alene, og så er der nogle mennesker, der lader energi op sammen med mennesker. Ja. Jeg vil sige, at jeg lader energi op sammen med mennesker. Det ja. ved, være social, og så ved, nogle gange sætter man lidt tilbage. Lige ja. og... præcis. Jeg tror også, det, det er vigtigt at have det der moment ja. alene. Ja, hvor du ja lige selvfølgelig. Lader op, men du ved, når du er sammen med folk, du, du, du ved, får også energi. Det er livet. Yeah. Ja, det, du ved, jeg reflekterer nogle gange over livet, og ja, du ved, det er som om, når det er sådan, du har din familie omkring dig, det er der, du lever. Mm. Du har de der momenter sammen det er der, du rigtig lever. Hvor du 100%. er i momentet. Du, ikke, du tænker ikke på andre. Åh, oh, fuck, du, ved, du hygger dig, men det kunne også være sjovt, hvis den person er der. Når det er sådan, alle sammen er der, så tænker du bare i momentet. Du tænker, du er ikke andre steder end bare i momentet. Det er 100%. der, du lever. Ja, ja hvis, altså. ja, hvis, tiden ligesom ikke går. Ja, ja. Det er det der, hvor du ikke tænker, hvad klokken er. Det er du er i det. Lige præcis. 100%. Det er også det er så rigtigt. Det er også sådan, ja. jeg har det nu. Nogle få gange får jeg den følelse. Jeg har fået nogle gange i Thailand på ferie. Så står man bare der på sin scooter, kigger man sådan rundt, og så føler man, at man er i GTA, ja, ja. hvor det der map, du det er helt gråt. <laughs> og så jo mere du kører, så kan man se mere mappet, så, ja, ja. Og, så, og det er der, man føler sådan ægte, at okay, jeg lever nu. Der er ja, ja. ikke nogen tidsbegrænsning, der er ikke noget, jeg skal nå, der er ikke noget, du ved, alt er cool nå, nej, og det er godt. Jeg um, tror du egentlig, at de mentale ting er så stort et tabu, bare generelt? men især i fodboldverden. Også i et samfund, hvor jeg tror, folk ikke er rigtig glade. Du ved, Så, der er mange folk, der også er interesseret hmm. i det mentale, hvordan du ved, kan man få en anden hverdag, hvor man står op og glad. Fordi jeg føler, at man hører mere og mere om depression og sådan nogle ting, at folk ikke er glade. Der er mange folk, der har et arbejde, som de ikke rigtig kan lide, men de føler, at de skal gøre det alligevel. Og du ved. Men er det ikke ret interessant at tænke over, at vi ressourcemæssigt lever i en tid, hvor vi har så meget og alt, hvad vi skal bruge, men alle øh, analyser viser, at vi er mere og mere deprimeret, mere og mere alt muligt. Jo. Men det er jo også klart et eller andet sted, fordi at jo mere man får og har, jo mere har man at tabe. Ja. Og det er også derfor, når du møder folk på ferie, lad os sige Thailand, jeg har været nogle par gange, du ved, ser folk, de er bare glade, Nå, men det er, er klar, op i deres hoved, de, er, de ved godt, hvad deres... Ligesom, hvad deres ting er. Ja, ja. du behøver ikke at... Du bliver jo ked af det, og syg hovedet af at hele tiden, og tro at der er den her perfekthedskultur med sociale medier, og er generelt, rigtigt. at alle skal være alt muligt. Det, det er det, er. Men hvis du er, har det godt med, hvor du er, og du forstår det, og selvfølgelig drømmer, du behøver ikke at tænke, at oh, jeg skal være der. Du må gerne drømme om det, men du behøver ikke at sige, at jeg skal være der. Nej, nej. For det fucker også med din mentale sundhed. Det er, du ved... det er, det er, det er ikke ret interessant, jeg tror, det det at tænke er, over egentlig. Det er noget inden. af det største. Også en rigtig stor læring, jeg ja. har fået efter at komme til Barcelona. Mm. Du ved, når det er sådan, du er en person, og du har målsætninger, mm. så siger du, ah, når jeg har det nye bil, yeah. så er jeg glad. Så er jeg rigtig glad. Eller når jeg får mit nye hus, så er jeg mm. rigtig glad. Eller hvis jeg laver den her deal, så er jeg glad. Mm. Det er ikke rigtigt. Glæden, den, den skal du finde i dig selv. Du kan være glad nu. Når du opnår nogle ting, det er ikke det, der gør, dig du er glad. Nej, det, finder det er jo hurtigt glad. Altså, det finder du. Du vender dig til alting. Yeah. Alting vender du dig til. Men for at finde glæde, mm. det er det, at du bliver nødt til at være glad og finde glæde i de ting, som er i dit liv. Mm. Det ved 100%. Hvis det er sådan, du siger, at hvis jeg vinder en million, så bliver jeg rigtig glad, så mit liv det ændrer sig. Ja, dit liv jeg ændrer sig, fordi du har mere frihed. Ja, ja. Men det er ikke det, der gør, at du er glad. Slet ikke. Det er ikke på, det, der er ja. glad. Du bliver nødt til at ændre din, din måde at tænke på, din måde at være på. Mm. Søg glæden i dit liv. sådan. Men hvorfor tror du egentlig, at der er så stort et tabu i fodbold, altså det her mentale? Hvorfor må man ikke vise svaghed? Hvorfor må man ikke vise, at hey, det er sgu hårdt nok det her? Og sådan noget. Det skal alle sammen bare være sådan, at vi er bare styr på det. Og, du. Jeg ved det ikke. Ærligt, jeg ved ikke, hvorfor øhm, det, det er sådan. Men det er ikke at vise. Jeg, jeg føler, det er ikke at, at vise svaghed. Det, er at vise. det, at du ikke kan være dig selv og være rolig, det er... Det er svaghed mm. At du kan hvile i dig selv Fortælle om dig selv Det gør at du, du kender dig selv Det er den største styrke du har Hvis du så nu prøver at være macho Og sådan nogle ting Og mange spiller har ikke været macho og så efter deres karriere de Er de sindssygt deprimerede Ja yeah. Altså Det, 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 det er det, det handler om at fortælle øh, Være ærlig Fordi alle folk Mærker op og nedture mm. alle, alle folk mærker det Og det er helt normalt Og i sidste ende handler det om At give tilbage Så du ved Du skal også give tilbage De tanker og sådan nogle ting Som, som du har Og fortælle alt ikke Du ved det er ligesom, fantastisk. Ligesom det er 8 Mile, jo. Det er Eminem, hvor han går op på scenen, og så sviner han sig selv til i sin freestyle rap. Hvad vil du sige til en mand, der har fortalt om alle sine usikkerheder til dig? Ja, ja. Skal du dræbe ham i freestyle? Du kan ikke sige noget om er ham. Rigtigt. Han, er, han, har han lige fortalt alt, hvad, hvad, der er dårligt ved ham. Ja, det er rigtigt. det er ligesom den. Ja, ja. Hvis du åbner og du siger, hvordan jeg har, hvad skal du sige til en person? Altså, skal du, du, du træde på ham, når han ligger? Du, Nej, jeg siger, hvordan jeg har du, Hvad kan du gøre, hvis du ikke kan? og røre en person. Ja, yeah, præcis. Hvis du ikke kan røre en, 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 en person følelsesmæssigt, yeah. du kan ikke gå ind i hans hoved. Hvad vil du gør ved sådan en person? Den person er urørlig. Ja, yeah, præcis. Den person er urørlig. Han accepterer de, de, de fejl, han har. Ja. Yeah. Du ved, de, du ved, han arbejder på dem. Det, han arbejder på dem. Yeah. Du ved, han er mislykket, du ved. Er han accepterer det. Jeg synes bare, det er interessant, fordi du var sådan lidt, jeg snakker meget om sådan nogle mentale ting i alle mine podcast-afsnit, ja. tror jeg faktisk, ikke? Øh, og det er som i Danmark, vi er rigtig gode til at skubbe det lidt væk, og sådan noget, men i Danmark er faktisk en af de lande, som har allerhøjst tal for, øh, for det, man kalder lykkepiller og sådan noget, ikke? Det er utroligt, ikke? Og når man siger, at alligevel Danmark, det er verdens lykkeligste land, siger man jo, ikke? Ja, ja. Men det er en helt anden snak. Ja. Det, var, det er bare lidt, lidt facts til folk, så de kan gå hjemme, og når de hører det her, og de tænker lidt over, øh, og som, som du også selv siger, Martin, det handler om at finde den der lykke i. Øh, ja. Fordi det er lige meget, hvor meget materialistiske ting, du har. Øh, hvad hedder det Det er rigtigt. Jeg vil give dig et godt eksempel. Mm -hmm. Det nåede jeg ikke til en god moment, hvor det skete. Men bagefter, så lærte jeg noget om mig selv. Hvem mm -hmm. jeg er. Jeg bliver præsenteret i Barcelona. Og bagefter så kørte alle mulige videoer, hvor jeg lavede en fejl til en præstation, jeg skal lave et trick, Og når jeg ser det nu, når jeg ser det nu, jeg griner selv. Jeg men, kan huske, folk var så fucked up, fordi jeg så hele videoen. Ja, ja. Og du var helt varm, lækker den her der, men så syge folk, de tager det der. Hvor de du... tager det der, det er rigtigt, de tager det der. Og du ved, når man hører det der, du ved, jeg havde selv nogle holdkammerater, I ligger næsten, jeg ja. i snakken med efter. og De siger, hvad laver du, hvor prøver du nogle ting og sådan noget. <laughs> og i sidste ende, du ved... Jeg har længere mærke til, at jeg lavede de fejl bagefter. Du ved, jeg gik ud okay. og lavede mine ting. Jeg tænkte ikke engang over det. Og bagefter, når jeg så de ting, jeg så reaktionerne for omverdenen, du ved, folk fokuserer på det. Ja. Jeg kører jorden rundt, det kører. Ja, ja, ja. Men samtidig så sagde jeg, hey, hvis der er noget, der skal symbolisere mig, så er det den præsentation. Um, fordi jeg går ud, jeg kan gå ud, jeg kan lave det, du ved, holde det simpelt. Men jeg er ikke sådan der, jeg, jeg går ud med risiko, fordi jeg har alt at vinde. Mm. Og jeg kan blive så gjort til grin i hele verden. Mm. Jeg er fucking ligeglad. Mm. Jeg er ligeglad med, at hele verden griner af mig. Fuldstændig ligeglad fordi jeg går ud og jeg prøver ting. Jeg går ikke ud i min komfortzone og står sikkert, og du ved, der er ikke nogen, der skal pege fingre af mig. Nej, jeg går ud i min comfort zone og lader hele verden gøre mig til grin, fordi at jeg har ambitioner, og jeg er ikke bange for at prøve ting af. 100%. Så det der, det symboliserer mig sindssygt godt. Ja, står, fordi du ved. ved, ikke at gå ud af sin comfort zone, så er du bare straight, men når du går ud af din comfort zone, gør du dig selv sårbar. Det er rigtigt. Fordi som du selv siger, du kan godt gå ind og bare give et simple, du gøre din ting, præsentation, men det gør du ikke. Kig på andre positioner. Du kommer ind, laver fem jongleringer, så ligger vi bolden. Nej, jeg går ind, okay, jeg har lad, du ved. Eller du kunne lave ligesom den belæg, hvor han fuldt med vilje dårlig, så lad mig lade ikke bare for at spille dum. Du ved. Ja, ja. men jeg kan godt Nej, føle men, det er sygt, du siger det. Ærligt, du det er, det er også det. Det skal man også håndtere, når man har de ting. Ja. den verden gør dig til grin, du ved, og det er sjovt. Det er sjovt. Ja. Samtidig er det heller ikke sjovt. Så... det er heller ikke sjovt, hvor verden, verden går det til Det er så ligesom med Bentner, jo, Men... der, har han, der han skulle, hvad hedder det, science til FCK, så var der den der skudtræning, hvor at de tager alle hans afbrænder og laver en video, hvor det, han brænder alle chancer. Ja, ja. Sådan, du og ja. lægger, nu, de lagde den endda på Sky Sport to dage siden. Sådan en, det er en gammel video, lægger ligger op. Okay oh, kan I huske dengang, Bentner kom til brødtræning ja, ja. i FCK? Bare sådan lidt. Det er fucked up. Ja, det er fucked up, men du men, ved, det er du også, selv siger, at du har lært du, noget af det. Du fandt du ud af at se bagsiden du, af det, i jeg, stedet jeg for at tænke, at kigge. Du ved, jeg kiggede på det. Tænker ikke over det. Altså, ja. selvfølgelig er det sjovt, men alligevel så er det sådan, det symboliserer mig bare. Præcis. Det, det, symboliserer mig, hvem jeg er som person. Du sætter mig op på scenen for en hele verden. Jeg får lidt Jeg, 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 er ligeglad det. folk, du ved. De kan gøre mig til grin i hele verden. Mm. Jeg griner mig, men jeg prøver ting, og jeg laver fejl. Jeg er et menneske, jeg laver fejl. Men jeg udvikler mig hele tiden. Og du ved, jeg er ikke bange for at gå ud og prøve ting af, selvom det betyder, at jeg bliver gjort til grin. Det er min mentalitet. Det er så meget, jeg vil gøre tingene, at hele verden kan grine af mig. Mm. Men du ved, jeg har et mål, og jeg arbejder hen imod det. Det er fucking benhårdt. Det er 100 procent. Jamen hvad skal jeg sige, der er så mange af de ting, du siger, som jeg har selv. Altså, jeg er jo ikke 22, men jeg er 31, nu fylder 32, så jeg har også siddet i mange af de situationer haft de samme tanker som dig. Så jeg kunne ikke bare blive ved med et helt interview og sige, ja, jeg er enig, ja, jeg er enig, <laughs> men jeg er enig. Ja. Fordi jeg er selv sådan, altså, du, jeg har fem også lavet mange underlige ting. Det var derfor, at jeg blev så populært, men der var der også pisse mange, der syntes, det var fucking underligt og weirdo. Og alt. Men i sidste ende, var, vi gjorde noget, der var anderledes. Ja. Yeah. Og med til at lave en anderledes form for journalistik til fodbold. Du, vi elsker jo alle sammen fodbold. Det er jo det, vi lever for. Fodbold, du kommer ud og spille. Du, du, glemmer alle problemer i verden, når du går ud på den bane og jonglerer og og gør dine ting. Så det er bare fantastisk. Um du nævnte lidt om det, det der med spillere, der spiller Fandango og sådan noget, og så lige efter deres karriere. Prøv der er rigtig mange undersøgelser, der faktisk viser, at der er rigtig mange fodboldspillere, der går konkurs efter deres karriere. Øhm, synes du egentlig, at det bliver gjort nok ud af at vejlede spillere ordentligt omkring ting, når det kommer til økonomi? Fordi, altså jeg ved jo, har læst lidt op omkring, at du laver for eksempel ejendomsinvesteringer i USA, hvis det er rigtigt. Er det rigtigt? Skaffe lige en lejlighed til folk. Ja, helt sikkert. Du siger <laughs> bare til. Jeg ja, vil, de får en af de der... Måske vi kan lejle den i en måned, når vi kommer over eller et eller Vi kan vi finde Når corona er ej. lagt sig ej. <laughs> øhm, men altså... altså det, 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 det er da bare underligt, mand. Det er da underligt, at folk kan have så mange penge, og så stop og så ligesom... Pff, er det ikke sådan lidt skræmmende på en måde? Ja, jo, selvfølgelig. Men det er også fordi, at man tænker meget kortsigtet. Ja. Du tænker meget kortsigtet, og... Øhm, du bringer det op på en livsstil, som du, du ved, du bringer det op på en livsstil, hvor du lever af den løn, som du har. Men den løn fortsætter ikke. Uh -huh. du, ved, du skal tænke på, okay, jeg har, jeg har den her løn, jeg får. Hvordan kan jeg så for, den rækker til resten af min dag? Kan du se, hvad jeg mener? Yeah. Folk, de lever et liv, hvor du ved, nærmest når karrieren er færdig, så har de ikke rigtig noget, fordi de lever på, du ved, de lever der. Men du bliver nødt til at leve et liv og investere og begynde så småt at overføre, du ved, så mere og mere mod slutningen af din karriere, at du ved, okay, når det er sådan, min karriere stopper, så fortsætter, dem, så fortsætter jeg med at have en indkomst. For jeg har nogle folk, de stopper karrieren, bum, bum. en ja, indkomst. Altså, en indkomst. 13, de du du så har de nogle penge i banken. For en skade, eller? Du ja, når det, så har de nogle penge i banken. Og du ved, når det er sådan, det begynder at slippe op, så er det der, hvor de ikke rigtig har noget. Men hvis det er sådan, du begynder stille og roligt i din karriere, du ved, og have ting klar. Så når det er sådan, du den dag, du stopper, har en indkomst, mm -hmm. så er du ikke presset af, at du skal ud og lave et eller andet, du ved. Du har en indkomst, så er du ikke presset. Du har dit hus betalt af, eller jeg ved ikke, du har nogle få ting betalt af, så du behøver ikke det, og plus du har en indkomst et sted fra, som ikke er fodboldrelateret. Ja, og også mange fodboldspillere, de risker alt, og de har ikke nogen uddannelse at falde tilbage på. Og der er, undskyld, jeg siger det, men der er også super mange fodboldspillere, der er meget uintelligente. Det eneste, de egentlig ved, det er jo bare at spille fodbold, og så er det det. er det. rigtigt, det er rigtigt. Så det er jo klart, at hvis de ikke får rådgivning, eller har nogle mennesker om gode mennesker omkring sig, familie, eller hvad det er, der kan fortælle dem, hey, bror, og plus, når du får penge, kan jeg også forestille mig lige pludselig, folk vil låne penge fra alle sider, og folk ja, det, og det er også svært at sige nej og sådan noget. Ja, der må der komme mange Bagsiden af mange medaljer Når man lige pludselig begynder At ramme ja. et eller andet Det er klart du ser mange Fantastiske fodboldspillere De kommer ikke rigtig fra miljøer Hvor de har Du ved deres forældre Ved ikke hvordan man håndterer Sådan nogle penge Man ser det meget med Brasilianske fodboldspillere ja. Der ser man jo faktisk rigtig meget At de ikke kan ud af at håndtere det For de kommer fra ingenting Og lige pludselig har de Det er bare så shit, oh, du, du, ved, du ved Det, det, det er svært mm. Det er svært Det er derfor du ved Folk der kommer fra Finansielt rige, rige familier mm. Du ved, deres børn, de, de fortsætter på samme måde, fordi forældrene kan lære dem, du ved, hvordan tingene fungerer. Har du også Rich Dad Poor that. Ja, selvfølgelig. Det kan um, jeg godt høre. <laughs> men du ved, generelt sådan er det, du ved, ja. du kommer ikke fra velhavende familier. Hvis du kommer det, hvordan du ved, Hvad du har ikke rigtig noget. Du ved... Hvordan skal du lære det, hvis du ikke selv har interessen i det? Yeah. Så er der ikke nogen der fortæller dig hvad, hvordan du skal gøre. Ja, yeah, og især hvis dine venner omkring dig heller ikke, altså, hvor altså det du lærer jo ikke, du lærer jo ikke sådan noget i skolen. Du, nej. du lærer jo ikke om penge i skolen. Nej, nej, du lærer ikke hvordan du. Du lærer du... Ikke, heller ikke om mentalitet i skolen. Du tænke over to af de vigtigste ting på en anden måde, hvor det lærer du ikke. Det, er det lærer du ikke i folkeskolen nej, eller i skole på den det er måde, rigtig. medmindre du tager en videregående. Vi, vi, vi lærer nogle andre ting i folkeskolen, som, som vi får brug for, men nogle vigtige ting. Jeg føler, at i livet, dem lærer man ikke rigtigt. Dem lærer man bare ved at hoppe ud i. <laughs> det er rigtigt, det, er rigtigt, det, det lærer man. Uh, mig Flam jo, uh, vi lærte hinanden at kende uh, på Diskotek Skovens uh, Okay. Ude mig. i Skovlund. Det var dengang, hvor man faktisk dansede i byen. Så der var rundkreds og så gik han ind og dansede. Og så gik jeg ind og dansede, og vi har aldrig gået til dans. Vi gjorde det bare, fordi vi var unge livs ja, ja. og livsgørende. Og, I gamle dage, før sociale medier, aldrig, jeg tænkte, så tænkte man ikke så meget over alt det her med, hvad man gjorde, hvordan man gjorde, og det var bare generelt. Man var mere sådan noget nu er alt. Insta-dokumenteret og kamera-fotografer alt det her ting. Men grunden til, at jeg faktisk siger det her, det er fordi, at der går rygter om, at tilbage i Esbjerg, der var du jo Esbjergs Chris Brown jo. Kan det passe? Vi sagde jo, at du lignede Chris Brown og tiderne og sådan Kan det passe? Ja, det er rigtigt. det rigtigt. Jeg har hørt meget om det. Jeg hører det stadigvæk. Jeg hører det stadigvæk, ja. Så øh, kender du så sangen I Can Transform You med Sweet Speed og Lil Wayne? Ja, selvfølgelig kan jeg det. Det, det er det, det næste nummer, jeg spiller. Okay, helt sikkert. Har du danset til det? Ja, det må jeg have gjort på et tidspunkt, jo i min lejlighed eller sådan noget. Lidt. Lidt. Æ, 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 æ. <laughs> det er jo sådan en sang, hvor man rigtig skal... Ja, yeah, det, er det lyder sådan... Pop. Det er jo sådan en Transformers beat, jo. Ja, ja, det er det. Skal vi spille det? Ja, lad os gøre en det. er en god gammel klassiker. Det var bare fordi, jeg tænkte sådan lidt. Der må der have været den der Chris Brown, Brad ja, ja, det Der, der, der det så været den i Ej, det er og der så mange mulatte fyre i SBR. Nej, det er der ikke. Måske er der flere nu, men der, op, der var, jeg, der var jeg en af de få. Der var du varm. <laughs> ja, det var jeg. I sikkert. Lad os høre Chris Brown uh, og Swiss Beats, feat. Feed Lil Wayne. I can transform jer fra graffiti album. <laughs> vi er lige kommet ind fra Chris Brown-tracket. <laughs> uh, yeah. Ja et af mine yndlings dansenummer. Jeg er ikke så god til at danse, men jeg skal godt lide det. Øh, damen siger altid dans nu, fordi folk griner altid, når jeg danser. Så jeg tror, det er sådan en blanding af, at, at måske jeg er sådan lidt god til det, men også rigtig dårlig til det. Så det er sådan en, okay, det er meget sjovt ballade, ikke? Men du har det, sjovt, når du danser. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, fordi du, det er bare sådan... Det er, det handler om. Man, man slipper bare løs. bare sådan, Helt Du, men du, du viser mig lige nogle billeder af, af at der er nogle, øh, nogle sådan gif meme hvor de har taget dit ansigt og puttet på en Chris brown dans, hvor det faktisk altså en til en ligner. Altså, jeg, hvis du ikke har sagt det til mig, så har så har jeg tænkt, at det var... folk er vilde nok på internet, Folk var. er vilde. Folk er rigtig vilde. øh, <laughs> <tryk> uh, Martin, vi har faktisk snakket lidt om det, men øh, podcasten hedder jo Rejsen, jo. Og når man er så målrettet som du er, ikke? Øhm, husker du så også at nyde rejsen? Du ved. Ikke altid. Jeg er ikke god nok til det. Det er, noget, ja. jeg, det er et af de steder, hvor jeg skal udvikle mig og være bedre til at. Jeg er taknemmelig, men være bedre til også nogle gange bare være lidt mere i nuet og, og nyde det mere, fordi jeg har så mange ambitioner. Og så der, du ved sætter mig så mange mål, at det hele tiden er det næste, det næste, det næste, du ved. Mm. Du er altid i gang. Du opnår et, du er i gang med det næste. Du ved, det er også vigtigt at finde balancen og lige slappe af og nyde det. Fordi det moment, du nogle gange nyder, du ved, når man tænker tilbage, hvor jeg kommer fra, mm. så har rejsen været lang. Meget lang. rigtig lang. Ja, altså, du indbegreber faktisk af rejsen, tror jeg, fra Esbjerg til Barca. Den er rimelig heftig movie, du har været ude <laughs> Det er ikke, det er ikke ofte, du ser, at nu til dags, at, at spillere, der spiller i Superligaen, laver den, ofte mange af de gode spillere, vi har ja. i Danmark, de er meget tidligt ude i en ung alder, hvor de slår igennem med akademi og så videre. Mm. Det er ikke mange folk, der, du ved, der slår igennem i Superligaen og så tager skridtene videre derefter. Ja. Så ja, det har, været, det har, været, en lang rejse, og ja, du ved, jeg har set uh, mange, mange andre byer end Esbjerg. Jeg ja. har fået ud af, verden er meget større. Det, er det. Jeg tænker også, <laughs> når vi kommer til bar, så når corona er lidt er lagt, så skulle du lige vise mig lidt rundt i... Øh, eller det, det, kommer, det, kommer, an på, hvor meget jeg har set, fordi jeg har ikke set noget i byen nu. Måske hvis du har været i Barca nogle gange, måske kender du byen bedre, end jeg har jeg, det, jeg har været der. Har du været der så lidt? jeg, har ikke rigtig, jeg, har rigtig været ude. Øh, da coronakrisen ramte der jo, i starten, det hvor det var lockdown, det. Ja. der kendte jeg ruten til træninger tilbage. Ja, okay. For hotellet til træning tilbage hver eneste dag. Ikke noget andet. Jeg har ikke set noget. Nu... Stille og roligt. Lidt, lidt mere, ikke meget. Ikke meget bliver du genkendt meget dernede? Ja, ja. i Barcelona, det er bare der, Barcelona der, ja, ja. Det, er andet, det er et andet niveau. Ja, det er et helt andet, er andet. niveau. også, hvis du er ungdomsspiller, så er du sikkert er også et Folk ved, om du er. Er. det er. Det er et helt andet niveau i Barcelona. Altså, folk ved, om du er. Hvad hedder det? Generelt mennesker, de kan jo, de kan jo godt lide vandre der omgivelser. Altså, de kan godt lide trykket, de kan godt lide at bo det samme sted og alle de her ting her. Men fodboldspillere, de skal jo ligesom være sådan rimelig omstillingsparate, både i det virkelige liv, men også på banen faktisk, for den sags skyld. Du har ny træner, både i Barcelona, men også på landsholdet. Og du bor i et nyt sted, og du har flyttet meget, du bor i mange forskellige lande og sådan noget. Hvad er dit råd egentlig til folk, som øh, hvordan, hvordan gør man sig så egentlig sådan klar øh, til, til at springe ud i nogle ting og være klar til den nye ting, du også. Altså, en ting er, at du skal flytte rundt. Det et eller andet easy nok, du ved, men du, du, har børn og familie, og altså, det må da være pisse hårdt. Ja, det er sådan, når du har en familie, det er meget vigtigt, at man, man er tæt som familie, tror jeg. Mm. Fordi folk, de, de, siger hurtigt, at et land eller en by, det er deres hjem. Ah, nu er vi hjemme. Mm -hmm. Men for os som familie, så er det, hvor inden vi slår os ned sammen, så er vi hjemme. Du ved, hvor familien er, er vores hjem vi har ikke rigtig noget, noget, noget sted, som siger, okay, det er vores hjem. Så er det, lidt så er det, er det er lidt vakkerbundet. Ja. Det er sådan, vores hjem er, hvor vi er sammen. Mm -hmm. Så længe vi er sammen, så er vi hjemme. Så er vi hjemme. Okay. Du ved, så miljøet derhjemme er det samme lige meget, hvor vi er han men der må der være nogle lande, nogle steder, sådan, du er lidt mere til det freaky, det var der lidt sol og sådan noget. Jeg tænker, ja, må have været lidt hård med de der pølser og bønner. Nej, og sådan nej ærligt, ærligt i Middlesbrug, selvfølgelig var det en anden form for liv, men vi havde det rigtig godt der som familie. Okay. Der var ikke, du ved, det var ikke som om vi gik ud meget og på den måde, men som familie havde vi det rigtig godt. Okay. Hvis jeg, du ved, husene var anderledes, men jeg tror, hvis jeg spørger mine børn, så vil de sige, at det bedste hus, vi havde, det var, det var i Middlesbrug. Okay. De elskede det. De, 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 har rigtig gode minder fra, fra England. Sådan en stemning og det hele. Ja, du det er bare cozy og hus, ja. hus der er hvor over det hele, så de flyver rundt på gulvtæppet, okay. Og, ved, de, de har rigtig, rigtig gode minder fra England. Det er faktisk meget, det er faktisk meget nice sagt, der hvor, ligesom, der hvor vi er, det der hjemme er. Du. Ja, sådan har vi det. Sådan siger vi det altid. altså, hvad med sådan, helt mentalt sådan omstillingsparat. Jeg, ja, altså, jeg har da nogle gange siddet og tænkt, og oh, min ven... Men det er mest mine venner, der er kommet til mig. Det var før ja, ja. først for, for, nogle par gode år tilbage, hvor jeg lavede meget med musik og interviewede folk og sådan noget. Og det ja. var det meget med amerikanere og USA. Eller, du ved. Og så tænkte jeg sådan lidt, åh, oh, du det kunne være sygt nok måske at bare tage til USA og arbejde, i, eller yeah. I LA. Jeg troede altid, at LA var det sted, jeg skulle være. Så fandt, yeah. kom jeg til LA, fandt der skal bare ikke være. Nej, nej. Det var bare fucking fake. Yeah, ja. var, øh, og fandt du af sådan lidt, på jeg tror bare ikke personligt som menneske, jeg vil ture og hoppe ud et eller andet sted, og bare være sådan lidt, når nu arbejder jeg i England, eller nu arbejder jeg i, du ved, fordi jeg vil være så meget væk fra alt. Yeah. Øh, også fordi, jeg, jeg alligevel også har en stor rolle i min familie. Jeg er den ældste søn i hele familien, og jeg er alligevel ja, ja. til at være en ret vigtig prik til mange af de ting, der sker i familien. Ikke? Ja. Øh, men har det ikke også været svært som ung, og bare lige pludselig bare tage afsted. Jeg tror, det nogle gange var det svært. Jeg fik en, du ved, man savner ved at være sammen med familien, når det sådan, du ringer hjem. Ja. Og der, du ved, der er familiesamkomster, hvor de laver fødselsdage, mm. eller du ved, der er nogle traditioner, hvor de laver et eller andet. Du ved, det er hårdt. Men samtidig, når du har nogle, når du har nogle, nogle målsætninger, når du gerne vil opnå nogle flere ting, så mm. så er det en del af, at du ved, at du ved at der er nogle ting, som bliver offret lidt. Det er en, det er en del af det. Ja. Du ved, der er noget, du gerne, vil, det, du gerne vil opnå, det er større end alt andet. Det vægter højere end det andet. Du ved, du kan ikke få det, det, ene uden det andet. Du ved, så... Det, det er en del af det, men samtidig også i livet. Det er det der med den der comfort zone. Mm. Du ved ikke, hvis jeg går ud bag den her comfort zone, vi er bange for at gå herudad. Men du er ikke klar over det er liv, der kan vente dig. Du ved, hvis du ikke går ud og prøver det. Du er ikke klar. Ja, du er ikke klar over, hvad det er, der venter dig. Jeg forstår godt, hvad du siger. Men for mig handler det meget om det der med, at... Lad os nu sige, at jeg tog til L.A. Og det gik ja. rigtig godt og alle ja. de her ting. Men at fejre noget alene, det er slet ikke det samme som at... Jeg kunne huske, hvor, hvis jeg havde lavet sat af alene uden flam, for eksempel ja så ville det ikke være den samme følelse, som da vi, hvis jeg havde lavet det alene, og vi gik op og vandt tv-pris og stod på scenen og fejrede det. Yeah. Ja. Det har været ensomt. Det har også yeah, været yeah, ensomt at godt. være noget i Toulouse. Og når vi har lavet individen af gang hygge, men så på, på hotellet senere har bare stået der, Nå, det var meget fedt, skal jeg stå og snakke til mig selv i spejlet mm, og sige. Yeah, eller selvfølgelig måske til fotografen også, og så yeah. man er sammen med. Men i sidste ende, du var det her med at fejre ting alene, og yeah. have nu sin egen succes alene, yeah. eller hvad man siger, det, det kan slet ikke måles Men når man fejrer det med andre Nej, nej, helt sikkert Altid når sådan, du sådan du fejrer ting med, med folk øh, Så er det altid noget, noget specielt mm. Men jeg har også samtidig set nogle gange Du ved Succes kan være meget ensom også Ja Det siger jo det er jo koldt på toppen jo. Ja, ja Altså det kan være ensomt ja. Det kan virkelig være ensomt Også fordi Når du er fuldstændig dedikeret til noget mm. Så har du ikke tid til at se en masse mennesker Nej Du har ikke tiden til det tjek kan gå og hygge dig hele dagen og sådan ting. Ja, plus der er også mange distraktioner, som kommer fra andre mennesker, som distraherer dig fra et mål og sådan noget. Selvfølgelig. Jeg kender, jeg kender det rigtig godt, når du er sammen med nogen, så du ved, så kan man godt sige, ah, du ved, jeg gør det senere. Du ved, ja, ved, senere man i deres, den der. Ja, nemlig, øhm, så sådan er det, men jeg kunne også sige samtidig, jeg siger det også til min kone, på tænk, at jeg har, jeg har et hus i Barcelona nu, eller mm -hmm. hvor end jeg har været, eller om det var i Toulouse. Mm -hmm. Alle, hver gang der er jul, Uh, hver gang der er ferie, min, min familie skal aldrig betale for ferie. Mm. De kommer ned til mig på ferie. Mm. De har en swimmingpool. De nyder det. Altså, tænker, jeg kan jeg kan give det mm. til min familie. Mm, 100%. Altså det er også noget specielt, at, at jeg kan gøre de ting for dem, hvor de kan være sammen med mig. Ja, og der er du den... ligesom sacrificed dig og dig selv Og din tid til ligesom at kigge fremad til noget større. Og det er folk, de forstår det bare ikke. De, jeg har også altså, mange gange siddet og arbejdet på den her fucking computer, ikke? og bare siddet og tærpet den. Men så et eller andet sted, hvis man gør det godt og man giver en gas, så på et eller andet tidspunkt, så tror jeg, at familie eller venner eller man kan se, okay, sygt nok, han er der nu for os, fordi han har gjort det her. For ellers ville jeg bare sidde ærlig ærligt snakke og arbejde i den her juice bar. Ikke for der er noget galt med det, men nej. jeg vil bare... Jeg vil have siddet... Jeg har ikke nogen uddannelse. Det er rigtigt. Jamen. Jeg, vil have siddet i den her juice bar og bare trykket juice Jeg vil sikkert også være rigtig glad og sådan noget, fordi med ambitioner, du ved, det har bare været måske lidt eller det eller, eller andet ja. men så har jeg bare ikke gået gennem mit liv og oplevet og set alle de her ting, og når man får børn en dag, at kunne fortælle alle de her forskellige ting, og være med til at inspirere det er og, og, og alt det her. Jeg havde en kammerat, som jeg var meget tæt med, da jeg var yngre, det var som min bror. Vi boede nærmest sammen, og du ved, og mange år efter jeg snakkede med ham, jeg kan huske, for et par år siden, så siger han til mig, øh, jeg forstår godt, at du er, hvorfor du er der, hvor du er i dag, sagde han til mig. Okay, og jeg sagde sådan, okay, hvorfor? Jeg var interesseret i at høre, hvad han tænkte, han sagde, fordi mm. Du ved, altid vi sov sammen og sådan noget Du ved, ja, vi, men altid Du var altid sindssygt dedikeret, du gik altid tidligt i seng Du stod altid op og lavede din træning, du spiste altid ordentligt ja. Du var altid fucking seriøst, og vi var sammen mm. Men du gjorde bare tingene sådan der Altid, mm. du ved Jeg tænkte det går det, men det er sjovt, sådan som han ser det ud fra Fordi han er min kammerat, men han tænkte måske, ja, jeg, jeg kan gøre sådan lidt Og vi spillede begge to fodbold okay, du ved, okay. Vi spiller begge to fodbold Og han var rigtig god. Men du ved, han kunne se nogle ting, Måske som jeg gjorde anderledes. Han samme niveau. Ja, han var okay. ældre end mig, men han var fucking god. Altså, jeg følte, vi begge to kunne have den samme karriere. Mm. Men han følte, at mine beslutninger var anderledes. Dedikeret. Det er ligesom på fodboldbanen jo. I sidste ende, alle kan finde at spille fodbold. Yeah. Men de, de beslutninger, der afgør... Det er rigtigt. Du, det er hjernen. Alle har to ben. Det er alt. Selvfølgelig, du har den her force. Du fucking hurtig. Hvem er egentlig hurtig? Stejl er den dembillet. Jeg har ikke løbet med, men han er hurtig. Han er, han er, han er, er hurtig, tror jeg. Jeg glæder mig til, når jeg kommer hjem, for han har kun trænet et par uger, men han er hurtig. Han er dejlig spiller. Men er du spiller. Hurtigst, det er bare så? Ja, det tror jeg. Ja. jeg ved, er, ikke, har, I, ikke sådan nogle Jo, vi har, nemmen, vi har ikke sprint men vi, vi har men målinger. Men de falske, de der sprint-tests, står og af den hurtigste form, det kan jeg ja, ikke tro det for. er underligt. Det er underligt. Det, det vil jeg lov dig for, det er han ikke. Det er helt sikkert. Det er han ikke. Det er han ikke. Uh, næste ting, der skal ske, det er, at vi spiller et nummer. Uh, det er en rapper, der hedder Little Baby. Normalt no, så er det sådan lidt, oh, du, jeg prøver at finde ud af sådan lidt, hvad lytter min, min små fætter til det på, ikke? Ja, yeah. ja. Fordi at, jeg skal jo stadig være fuld på med, med ny musik, fordi ellers, hvis jeg ikke ved, hvad, der, hvad musikken er, så kan jeg ikke arbejde så meget i den ligesom, branche, ting nej, jeg nej. Det er jo det, jeg også bygger mig selv op med, med faktisk at have musikblog og alle de her ting. Men så er det sådan en little baby, jeg hørte noget af det, var sådan lidt, oh, det, det er ikke så godt. Men så hørte jeg faktisk et nummer, hvor han sådan, er sådan ret det er dyb på det, du ved, det hedder også uh, Emotionally Scarred, du ved, hvor han sådan rapper meget dybt, og uh, jeg vil gerne have at for dig, og at lytte til nogle af de ting, han faktisk siger i den, som er ret dybt. Okay. Der er sådan en linje, der sådan, ved, hvor han sådan rapmæssigt siger, I'm tired of being tired of being tired of being tired, det lyder bare sygt i sangen, mm. du ved. Når man er træt af at være træt, er at være træt, yeah. du ved. Uh, men lad os spille sangen, Little Baby Emotionally Scarred, fra My Turn-albumet, uh, og jeg tror, det er noget for dig, når du hører lyriken. Der bliver i hvert fald sendt nogle skud ud til nogle forskellige mennesker, som jeg ikke tror på. Okay. Let's go. <laughs> det var så uh, Little Baby. <laughs> Short navn, ja. Yeah. Uh, emotion is God. Og masser af dybe, dybe ting, der bliver sagt i den. Det minder mig faktisk lidt om sådan lidt Mygmode-tekster, hvor der er, det kommer helt ind fra hjertet af. Jeg ved ikke om du hørte lidt af det, vi snakkede lidt hen over. den og sådan noget, men kunne ku ku du følge den? Ja, helt sikkert. Jeg skal lige putte den på din uh, Spotify bagefter, så du kan høre den i... Uh i turen på vej hjem. Nemlig? Prøv man? Øh, jeg tænker sådan... Øh, vi lukker bare hele nu, vi Altså, alt det der andet før, det var pisse og Vi er her og Grunden til, at vi er her, det er, at vi skal snakke om fucking Barcelona. Det, ja, det er alt vi ved, det, alle mand. Kom nu, ikke? Ja, ja. Fuck alle de der spørgsmål og sådan noget. Det var, folk har sendt mig herind i dag for at snakke om så. Altså, fortæl mig lige, hvordan er det? Altså, hvordan er det den dag, du sidder surrealistisk med din fucking telefon? Du skal til at poste det her billede. Du har bare så trøje på. Det er ikke falsk. Det er ikke Photoshop. Du sidder med din telefon sikkert alene. Jeg skal til at poste det her første billede, hvor der står Dreams really come true, tror jeg, du skriver på uh, caption. Ja. Yeah. Hvad er det for en følelse, du har der? Og ikke den der Bradway, den der brum, jeg vidste, det ville ske. Nej, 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 nej. Jeg, jeg fortæller at jeg vidste, det ville ske, så øh, det var ja. helt normalt. Nej, altså. Jeg havde jeg visualiseret de her ting så meget, mm. så den virkelig prøver at stå i, du ved, i den her situation så meget i mit hoved. Men du ved, nogle gange, når du så kigger ud af din visualisation, så omverdenen er ikke som du, som du, du ved, har sat ind. Mm. Og lige pludselig stå der, du føler sådan, du ved, at det er en drøm eller noget. Ja. Du ved, fra den ene dag til den anden, fordi det går sådan der. Jeg ligger næstspiller og Barcelona spiller fra den ene dag til den anden. Der er ikke noget, du ved, fra den ene dag til den anden, så er jeg en anden øh, klublogo på, en helt anden trøje på. Ja. Det er fucking underligt. I starten at se mig selv med de billeder, det så fucking underligt ud. Det var sådan, wow. Men du følte dig lidt varmt, da du skulle til på at billede? Jamen, det ja, det ved jeg var sådan, <laughs> du ved. når du så at man kigger tilbage, jeg kunne også de første dage, jeg tager min på, at jeg, jeg kigger mig bare i spejlet. Jeg ser logoet. Jeg kigger mig i spejlet, og jeg siger, fuck, jeg er her. Yes. Altså, jeg, kan huske, jeg kan huske, at du poster et billede, hvor du skriver et eller andet, det er et billede med Messi, et eller noget, the work begins now, eller et eller andet, noget i den stil, hvad fanden, jeg tror, jeg, har, du har, jeg har, skrevet noget ned et eller andet sted, det er også ligegyldigt, jeg kan bare huske, at jeg sidder med min bror, og min bror er kæbe, bare så fanden, den største ja, ja. måske i Danmark, ja, og Messi også selvfølgelig, ja. Ikke? så kigger jeg på, og så siger jeg til ham, bro, Brad Witt og Messi sammen, hvad fanden sker der, du, hvad er det seriøst, der sker her, det er det, det er det, vildeste jo, det er sygt, Altså, kan du fortælle mig sådan lidt... Øh, du har selv lige sagt, at jeg var sådan lidt drømmagtig fra den ene dag til den anden. Og, men øh, hvordan foregår det egentlig? Altså sådan, lige pludselig, da du, så bliver du ringet op. Du har fået en ny agent, kan jeg forstå på ja, det Ja, jeg hele? har fået en ny agent, og jeg bliver ringet op. Han siger bare, at her, bror, mand. Du skal bare til Barca. Det er bare så lavet sådan nogle uh, tricks, hvor de udnytter nogle regler, der ikke findes og sådan noget, fordi det er Barcelona, og så lige pludselig kan man købe en spiller, selvom der ikke er transfervinduer. Det jeg tager pisse, ja, han, han siger til mig... <laughs> jeg kan tydeligt huske det. Ja. Han, um, han, ringer mig op på vej hjem fra træning uh, med min søn. Han har været til fodboldtræning. Uh, han siger, hey, jeg skal lige snakke med dig. Nej, han sender mig. Nej, han ringer til mig, han ringer til mig, han ringer til mig. Mm. siger han til mig, hey, um, jeg snakker med dig. Bare så er interesseret. Han siger til mig, du ved, de har den her situation med det der. Og jeg, jeg ved også godt samtidig, du ved, der er altid langt fra, og han siger sådan til mig. Tror du på ham med det samme? Ja, selvfølgelig tror jeg bror. Du laver ikke den der tjame, hey, nej, nej. Med... eller jeg ved jeg ved, jeg kan ikke huske, hun hvad jeg siger. Jeg kan ikke huske, hvad jeg siger, om han siger til mig, at hey, bare er interesseret. Ja. Og han siger, han siger til mig, hey, jeg fucker ikke med dig, jeg laver ikke noget sjovt, de er interesseret, siger han til mig, fordi de vil gerne have, at jeg skal komme til Barca, okay. siger han til mig. Og så siger jeg, okay. Han siger, men hold det for dig selv, ikke sige det til nogen som helst. Du ved, der var, ved, der var alle mulige ting, der foregik ja, ja. i klubben, og de har ikke brug for nogle ting, der, der kom ud. Så han sagde, du skal, ikke, du, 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 ikke, du skal ikke sige det til nogen, og så videre. Uh... okay, så det lægger jeg på. Tænker jeg, wow. Jeg tænker sådan, det er det her, det er vildt. Uh... og husk om natten. Men du er sikkert også typen, der ikke jinxer ting. Så du, nah, nah, du laver nej. ikke den der, åh, hyper dig selv, og overhovedet ikke, før det er der. Åh, oh, yeah. yeah. ikke, Fordi der var slet ikke noget. Expectations beats, du ved, hvad det jeg mener. Ved. Og så om natten, så så sover jeg og falder i søvn, og jeg har en helt klar, klar drøm om, jeg ser en natten, om natten ser jeg min præsentation i Barcelona, og jeg ser mig selv um, sådan fucking random gå rundt med mine gen og kigge på hus, det drømmer du? Det drømmer jeg samme nat, som man siger det til mig. Okay. Det er som, du ved, du får en åbenbaring for Gud. Det følger jeg. Da det skete, der var jeg, der, der i mit hoved, der vidste jeg, er det er done. det, really? skete. er sket. Jeg sagde det til min igen dagen efter. Jeg sagde, jeg drømte det her så klart, at det her, det, det er sket. Min drøm var så klar, at det her, det er sket. Men selvfølgelig, du ved, jeg havde træning og... Jeg havde træning og i ligger Jeg havde en kamp i weekenden også. Og selvfølgelig tænkte jeg sådan, at hey, jeg skal spille fucking godt i den her kamp. <laughs> jeg scorede ikke, med at spille en god kamp. Mm. Men samtidig, du ved, de var også i en presset situation, Ligger Næs. Så jeg tænkte, jeg gav det fuldt ud for Ligger Næs, fordi du ved, du ved aldrig, hvad der sker. Jo. Mm. Du ved aldrig, hvad der sker. Øhm, der, du ved, jeg skal spille flere kampe og så videre, og du ved, du bliver nødt til at præstere, men alt det her står på. Og så kommer det så ugen, hvor jeg skriver Du ved, min, min agent, han har været derovre øh, i weekenden, og det bliver mandag. Øh, og så mandagen, så begynder alt at komme ud. Så det, er som begynder at ligge om mandagen. Mm, mm. Og jeg har ikke sagt, det. der er ikke nogen, der ved noget. Mm, mm. Der er ikke nogen, nogen, der ved noget som helst. Du har ikke fortalt konen det, fik jeg ved. Jeg har ikke fortalt kone det. Jeg har ikke fortalt det til nogen som helst. Det var mig og min agent, der vidste det. Uh, det her det begynder at komme ud. Min holdkammerat, det er efter vi har trænet, min holdkammerat ligger næste og siger, hvad sker der, de snakker om dig bare? Og siger, hvad? Hvad er det for noget? Det er en løgn, det der. Altså, okay, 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 okay. Du ved, det, det er min, te min telefon, stikker helt af. Den stikker helt af om mandagen og jeg, jeg, har en lang dag, jeg kan ikke huske, hvad der, der, der sker, men jeg får ikke sat mig ned, og jeg tænker, fuck, jeg bliver nødt til at sige det til min kone, og jeg vil vente til min, sige det til min kone, til jeg vidste, at du ved, okay, den er hjemme, jeg vil ikke sige noget før, min kone er højgravid, vi lige øh. blevet ind i et hus, vi har købt, der er nogle ting, jeg ikke vil sætte på hende, du ved, hvis det ikke var sikkert, øh, jeg vil ikke sætte hende i sådan en, hvad fuck sker der, øh. men jeg vidste, at det næsten det er umuligt hun er, du ved, i dagene op til, hun har set i haft nogle samtaler, så jeg blev nødt til at gå ud og sådan noget. Jeg tænkte, mig, hvad er det, du snakker med, snakker du med en anden dame, eller hvad yeah, der foregår? okay. om var dybt Hvad fanden sker hun, der hun her? Griner, yeah. Hun griner sådan, og siger, snakker du med en anden dame, eller ja. hvad? Hvorfor er du går ud og snakker hele tiden? Jeg siger, stol på mig. En dag så finder du ud af det, jeg snakker nok fortæller dig det. Okay. Øhm, du ved, efter den her dag, børnene kommer i seng, jeg sætter mig ind på sofaen, og jeg siger til hende, jeg bliver nødt til at snakke med dig. Jeg har noget, jeg skal snakke med dig om. Og siger hun til mig, jeg ved godt, hvad du skal snakke med mig om. <laughs> siger hun til mig. Så siger jeg, ja, nej, det her, hun siger, det ved jeg godt. Alle folk ringer til mig hele dagen, jo. Så siger hun til mig. <laughs> alle ens familie, alle folk ringer til en hele dagen. Uh, og jeg smider, jeg siger det er rigtigt. Og samtidig, jeg har haft samtaler med mine forældre. Okay. Og de siger sådan, åh oh, Martin, vildt nok, der er det rygtet, og sådan, er det rigtigt, og så videre siger nej, du kender medierne, og du ved, ah, okay, det er underligt, og sådan nogle ting. Mm. Øh, så tror jeg om tirsdagen, jeg skriver under om torsdagen, tirsdagen, øh, jeg tror det er tirsdag, hvor, ja, det er tirsdag, hvor min mor, hun siger det stadigvæk om morgenen, det begynder at være mere og mere detaljeret, tingene, hvad der sker, det begynder at nyde mere og mere, du ved, hvor den er hjemme, du mm. ved, de siger, at den nærmest er hjemme, og jeg kørte kørt til træning også i Leganes. der er fucking mange kameraer, der bare står og venter på, at jeg kommer og vil have en udtalelse. Sådan, jeg ankommer til træningen, og jeg forlader træningen og sådan oh, noget. Og ja. det, det var rigtig sjovt. Det var faktisk en sjov episode, fordi jeg tror, der var en af mine biler, der ikke virkede og sådan nogle ting, og vi skulle bruge to biler, så jeg havde en lejebil. Men det var helt sit lejebil, der var ridser og sådan nogle ting. Så efter en af træningerne, så skal jeg over og bytte bilen, jeg kører med en fra klubben, så kører jeg ud og jeg har kørt sådan en helt smadret bil jeg kører den ud og de står der ved kameraet jeg tænker jeg, nej nej nej, <laughs> ja, sig, jeg er lige nødt til jeg ud i den her bil her. og jeg skal egentlig bare ud og af bilen, er det, det er, det er bilen og så tilbage spiller de køber lige præcis, og så tilbage for træningslaget øh, træ, øh, igen uh. så kommer jeg tilbage i det helt uh. vildt, men jeg kan så huske <laughs> jeg kan så huske tirsdag aften er det tirsdag aften tror jeg det er mm hvor jeg, du ved, alt er ude og sådan nogle ting, og jeg siger til min mor, jeg siger til min mor, øh, det er rigtigt, mor. Jeg siger til min mor, det er rigtigt, um, det her med bare så det er de sidste tal, der mangler, men, men det er rigtigt. Og jeg kan bare huske, at min mor hun begynder bare at græde. Min mor hun begynder bare at græde. Hun siger bare, du har så hårdt så lang tid, og jeg er bare så glad på din vegne, at du fortjener det så meget, du ved. Og du ved, det var sådan, Altså, det var, det var sådan helt sindssygt som familien, øh, du ved, jeg snakkede med min det er far. Det første gang, og... gang, hun var ikke det helt vildt af stolt og familien. Nej, sådan, altid, ved, de har altså... altid været, de har altid, de har altid, altid været stolte. Der var altid nogle niveauer Der var hun sådan, du ved, hun var sådan, de var, det var, du ved, de var sådan, wow. De var sådan virkelig sådan, hun var virkelig glad på min mm. mening, jeg kunne mærke det. Uh, og så onsdag, jeg tror, jeg træner onsdag, hvor jeg blev nødt til at, du ved, de kalder mig en træner og præsidenten og sådan en ting, jeg kalder man i Leganes og siger, vi har snakket med Barca og så Jeg ved ikke, om det var tirsdag. Nej, jeg tror, det er uanset. Det Du ved, de kalder mig en og siger, vi har snakket med Barca og... Ja, de siger, at de gerne vil, de har din frikøbsklausul, de har ikke betalt det nu, så du bliver nødt til at træne i dag, og sådan noget, og træneren siger bare til mig, bare tag det roligt, pas på, ikke, ikke, væ oh, ikke være dum okay, træning, okay. siger han bare til mig, ikke være dum og så videre, og det jeg tror, det er en af de første gange i mit liv, hvor jeg bare er gået rundt til træning, det var for en det var for mig noget som helst. <laughs> uh, det er lidt mindre om mig til træning, så det er fint nok. <laughs> <Kun> så det <laughs> er sindssygt, så der, du ved, ja. og så, du ved, alt gik i orden, og jeg kom ned til den her præsentation, og det var det var, en, det var vildt. Og fra hjertet af. Og... Jonglerede fra hjertet. Ja, og du op og... På videoer, og de har Prøv at høre, hvad hedder det? Det er også sådan... Op, det, det, er, jo, det er, jo, det er, jo, det er helt surrealistisk, du, og, og, det er også det, folk gerne vil ligesom, høre lidt om, fordi en dansker i, altså i, i Barcelona, ikke? Jeg tror, at den, sidste var Laudrup eller sådan noget, var det ikke det? Hvis jeg ikke er helt forkert. Det tror jeg, tror jeg, jeg jo. Øh, du får også ret hurtigt chancen. Altså, du, de fyrer yeah. bare ind, du yeah. var er fuld hammer, let's go, du er bare ude med Christian, med Brandon. ja, jeg får, du ved, jeg kommer ind, jeg tror, jeg har haft en træning. Ja. Jeg har haft en træning med hold fredag, bum, med i truppen lørdag. Og øh. for at være helt ærlig, du ved ikke, så gør du det faktisk, øh, du gør det faktisk rigtig godt. Du kommer ind med noget helt ny speed, du kommer yeah. ind med noget helt mere direkte, bare så det meget det der, du kan jo se det tiki taken, den er dead, den det. er der ikke mere. Altså, du ved, der sker et eller andet, yeah, og som vi talte om tidligere i interviewet, der får du faktisk to rigtig gode chancer i de to kampe der. Ja, jeg får den kamp. Jeg kommer ind, laver en assist. Kommer ind for en stikning, hvor jeg lige får taget et godt ja, touch. Ja. Rigtig tæt på at den ind, men i sidste ende fik vi et mål. Ja. Og mod Real Madrid kommer jeg også ind, gør en forskel, at kommer ind med speed og er tæt på at score. Men prøv at fortsætte, at du scorer. Du er begge kampe, ikke? Og, du ved, og, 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 og det er sådan nogle split-sekunder, Det er rigtigt. Det er en, det er en anden ting. historie. Det er det, men samtidig, du ved, det var ikke momentet, det skulle ske. Så ser jeg på det. Du ved, jeg, det er fortiden. Jeg kigger ikke på det sådan. Nej. jeg siger, det, det var meningen, det skulle ske på den måde. Så du føler det ligesom sådan, at der er begge mening på en eller anden måde. Det, er det er ligesom, at, Jeg føler bare, okay. ikke få hypen for Jeg tænker, jeg tænker, jeg tænker sådan, jeg tænker sådan. Fuck, jeg følte, det var... Har du, jeg følte sådan noget på os. Du var du, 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 du ah, Ja, jeg, jeg, jeg fucking, jeg ad mig, jeg ad mig. Jeg kom ind og du ved, jeg kom ind med power ja. jeg får den her chance og jeg, du ved, jeg er ved at score. Altså der var en Men helt speciel synes, stemning i Danmark. det skulle du vide i alle stuer. Ja, yeah. ja. Det var sådan der, at folk så bare og sådan der kom nu med at yeah, score. Du, vi, det vi har en dansker her, altså, var der er ved at lave fuld Et, i min anden kamp ikke? Og du ved, jeg kommer ind. Det var jo Selvfølgelig ville jeg gerne have skåret. Det er ikke skåret. Selvfølgelig har det været vildt, men samtidig, jeg tror okay, jeg siger til mig, jeg siger bare til mig selv okay, det er ikke mening videre. Mm. Ikke blive med. Oh, forestil dig, hvis du har scoret der, du ved. Og jeg tænker ikke over det der. Jeg bare videre. Det er fortiden videre. Mm. Hvordan kan man hvordan kan man egentlig mærke, at Barcelona er, er så stor en klub, altså større end alt andet, du har været i? Hvad er det for nogle ting der er, der gør det? Uden for banen. Alt hvad der sker uden for banen. Medierne. Det er helt vildt. Ja. Altså, du kan se ting, der bliver skrevet. Øhm, når du er en spiller i Barca, mm. så er det som om, øhm, når dit navn bliver nævnt, så hele verden de tager det. De tager, hvad der er blevet skrevet. Mm. Hvis en digter en historie om dig, som ikke er rigtig, så er hele verden kører den. Så hvornår tager du egentlig Messi's nummer? <laughs> det ved <jeg> ikke. <laughs> Det værste, det var... Altså, ej. da jeg læste den der, jeg vil være helt ærlig at sige, har du været en anden end dig, ikke? Så har jeg tænkt sådan der, okay, det er løgn, men fordi at du er så på den ene måde, det er så atypisk dansk, men på den anden måde, så respekterer jeg dig fra hjertet af, for at du er sådan. Så da jeg hørte det, så det første, jeg tænkte, det kan godt være, at de spredte den og lagt den. Men, <laughs> men inden i mig selv, så tænkte jeg sådan lidt, han må være helt skør, og der er også nogle grænser, hvor ja, man... Ja, der, nej, forstår for. du, hvad jeg mener? Men så igen, så tænker jeg, nej, det kan, det kun det være en røver, du ved. Men forstår du, hvor jeg vil hen? Fordi på ja, den ja, selvfølgelig, side, selvfølgelig, selvfølgelig. hvis der havde været en anden person, så har jeg tænkt, åh, jeg er sygt meme, du ved, ja, jeg har ja. ikke troet på det. Men fordi det er dig, fordi du er sådan. Men det er også der, jeg har respekt for dig, ja, for, fordi du er ja. sådan. Men jeg tænker, okay, der er også nogle grænser. Nej, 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 nej. overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Ja, øh, ja. altså... Jeg føler det er sindssygt. Hvordan kom det egentlig? Jeg, jeg det her? har ingen anelse, for jeg vidste ikke. Jeg vidste kun, da folk lige pludselig spurgte mig om det. Jeg har ikke læst det. Ja, ja, jeg det blev spurgt sindssygt. om det i et interview. Før, du jeg... blev spurgt i et interview om det? Før jeg læste det. Okay, okay. Jeg vidste ikke. Jeg blev spurgt om det i midt i et interview. Hvad, hvad tænker du så? Hvad er det, hvad er der for noget, der er en historie med? Hvis jeg siger, hvad snakker du om? <laughs> Hvis jeg siger, hvad snakker du om? Altså. Og, og det er sådan, du ved. Du ved, at hele verden, du ved, du sidder her. Ja. Og du ser hele verden skrive om, det, at du har gjort det der. Og det er bare Hvad gør man egentlig for, det er bare sådan, for at i det der røgte? Jeg kan jo kun sige det, hvis folk spørger det. Ja, ja. At, at det, er, det er jo helt vigtigt, man, men det men, er sjovt, fordi den historie kommer til at gå 100 gange mere viralt, end når du svarer, nej, hvad snakker du om? Ja, selvfølgelig. Og den vil jo bare blive begravet. Selvfølgelig, men det er sådan, hvis folk hvis folk har en jern, mm. så kan de regne ud, hvem hvem går hen og spørger. Der er ikke nogen spillere, der vil, der vil, der vil gøre det. Nej, jeg kommer, men jeg man, kommer. du skal tænke på, du fordi du er som du er, du er typisk du er meget, dreamer, meget love and trash yeah, yeah, og meget lovet trends, så kommer folk til i splitsekund. Jeg tror også det er derfor at den blev lavet med dig og ikke en anden. En. Forstår du hvor jeg vil hen? Måske. Jeg ved ikke om jeg er kendt det, på det tænker den tænker du måde, måske. Jeg ved ikke om jeg kender på den måde i Spanien. I yes, i Spanien men i Danmark men, måske. Men, men det er jo ikke en negativ ting. Nej, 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 men stadigvæk, stadigvæk, jeg kan ikke lide det på den måde, at det kommer ud på, som om jeg går for langt så... og siger, ringer og siger til øh, øh hey, at ja. jeg skal have nummer 10. Ja. Altså, altså, men det er jo om... derfor, at joken er ekstra øh, sjov, fordi at... Den er sjov. Fordi du... den er, den er altså... sjov, fordi du ved, selv min, du søster, har også se, selv min søster, hun viste mig yeah. en meme, du ved. Hun viste mig en meme. Yeah. Og de har kørt sådan, hende og min anden søster, de har grinet af mig. Bag yeah, yeah. min fucking ryg, de siger, jeg har ondt af dig samtidig, yeah, yeah. men det er fucking sjovt. Hvor præcis. der står, jeg har spurgt efter Messis, Messis nummer. Messis -nummer yeah. Og, og øh, bestyrelsen om du er væk fra Messi. Ja, ja, sådan. Og så de lavede røver oven på røver oven på røver. Lige præcis. Men du ved, det er meget sjovt. Jeg synes også, det er meget sjovt at se. Men i sidste ende, du ved. Det er han har gjort med det nummer. Du ved, det er lige før nummeret bare skal på pension. For så er der, mener. Ja, ja. Det er sådan. Der kan ikke altså, være en tier mere i Barcelona. Nej, altså, Messi er tieren i Barcelona. Der er ikke nogen, du ved, der kan... Altså, der er ikke nogen, der kan gøre det, men du ved, at de tror, der er ikke nogen spillere, der vil gøre det. Nej, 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 nej. Der er ikke nogen spillere, der nogensinde men så vil... Men det er fucking griner. Men det er stadig, jeg tænker stadigvæk... Uh, ham, der den, har fundet på det. Ham, der har på det. Jeg gad godt se ham i øjnene. En gang, på, ingen for, du ved, at svine ham til. Fordi men jeg, jeg men, men jeg gad godt vide, hvad Altså, hvad har fået ham til at skrive? Hvordan det? faldt han på den der sætning? Jeg kan godt vide, hvordan, ja. hvordan, hvordan opdægter du sådan en historie? Ja. Fordi den er Fordi det sådan. kan være, at han har hørt det fra nogen, eller et eller andet jo. Jeg kan godt vide, hvordan, op, hvordan Hvordan du sådan en historie? det, det er, det er og det er klasse for ham, fordi det er gået ja. fucking viralt. det Han, er en legende. Ham, han er legende. 100%, 100 han har fået øh, alle mulige jobtilbud når Han siger, at du laver sindssyge artikler. Det var de der kliks, Nej, de flyver men, bare. Lad du ved, flere af de ting her. Jeg så det, jeg tænkte bare... Oh, altså, ja, for, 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 for mig, der var det sådan... Okay, sindssygt. Nej, bro, prøv, prøv, hør, du, Jeg blev nødt til at spørge dig om Normalt, er normalt. Det, det var normalt. meget Lidt mere... <laughs> du, går, prøv, du går faktisk for den her helt stille og rolig Instagram. Jeg tror, der er 20.000 followers eller sådan noget. Nej, øh, så lige... jeg, var, jeg var plus 30. Okay, det er nok. Du var 30. Okay. Det skal vi have med, Jonas. Eller bare, ja, jeg havde bare sådan sidst i 30. Okay, okay. Det skal vi have med. Det, var i hvert fald, det var i hvert fald nemmere, tror jeg, at komme i kontakt med dig, det var, det, hvis man kendte dig sådan en i færd, og så lige pludselig, øh, og jeg kan da huske, da vi tog hjem, øh, der, vi tog ned til dig i, i Frankrig, så var jeg sådan, ja, bror, vi skal ned og interviewe Bradway. Vi synes, det var en fødselig historie. Vi sådan, ja, forstår, I forstår det ikke. I forstår det I Danmark, der forstår vi kun det her. Ja, ja. Vi var sådan her, anfør i Toulouse. Du ved, du, du Bassain, den af en, franske liga. Og vi var nede, og vi sagde, at han må have noget på hjertet. Og vi fik klart et af de bedste interviews, vi nogensinde har lavet. Ja. I alle de interviews, vi lavede. Vi nåede alligevel op på 18 stykker eller sådan noget, med så sad af, ikke? Det var klart lige af de interviews, der sådan og øh, der kan jeg huske, at vi skulle på vej dernede, og vi skal noget af Bradway. Nå, med Bradway og sådan noget, ikke? Og så går du fra det til at have sådan noget 57.000 følgere. Du spiller i Barcelona. Har det på en eller anden måde påvirket dig sådan, som privatperson, men også som offentlig person? Og i hvilke uh, aspekter? Ikke som privatperson, privatperson men jeg tror selvfølgelig, at altså, folk ved, hvem jeg er noget mere nu. Når jeg går ud, så du ved, der er en anden opmærksomhed, mm. når, når jeg går ud. Så selvfølgelig har det har har, har nogle ting ændret sig, men mm. hvordan jeg er, nej, nogen, altså, jeg har ikke ændret mig af det. Paser ikke lidt mere på dig selv på nogle forskellige punkter. Jo, og selvfølgelig, lærer, selvfølgelig, og... selvfølgelig, selvfølgelig, selvfølgelig på. Du ved, vi bor altså i strand, der er jo strand i Barcelona mm. og så videre. Jeg har da også lyst til at tage på stranden, men. Mm. Især med den her situation, jeg ved, at folk vil gerne over og, og, og tage billeder og så videre, ja. men du ved, vi skal være lidt på plads i den her situation, og jeg vil også gerne, jeg er en person, der gerne vil give meget af mig selv. Ja, det ved jeg. Du ja. ved, hvis folk kommer over, så vil jeg ikke sige, nej, nej, no, no, nej, du ved, jeg vil gerne give noget, du ved. Ja, det er, er ligesom, der da vi skulle hilse på hinanden tidligere, du ved. Vi er ikke ja, set det nej, der nej, langt, det er lidt gode vibes. Ja, ja, nemlig. Det er det der. Ja, oh, der, oh, ja, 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 ja. Så, du ja. Nej, nej, ja. det er rigtigt, det er rigtigt, så det er sådan, du ved. Jeg ved, at, når du er i Barcelona, folk genkender dig. Det er sådan, mm. du holder et lyskryds. Folk, folk kigger, du ved, lige en gang og så, hey, du ved. Men dytter, er der ikke, der må da være et eller andet anderledes? Jeg ved det for eksempel fra i Danmark bare, vi tager Danmark, det her, det er worldwide. Altså, jeg kender nogle artister, som har gjort det godt, og så lige pludselig fra den ene dag til den anden, så er de bare kendt i hele Danmark. Det er streams, de boomer, det hele. Livet ændrer sig. Ja. Personligt selvfølgelig ændrer der sig nogle ting, også øh, erhvervsmæssigt og det hele og sådan noget. Men hvad, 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 er der ikke nogle ting, som du har tænkt sådan, okay, sygt nok, du ved, jeg arbejder et andet sted nu. Både jo. på positivt, men også måske på negativt. Jo, men selvfølgelig. altså. altså, se, se i den artikel, vi lige snakket om. <laughs> altså, ja. hvis det er en, der har skrevet det, om jeg vil tage et nummer i Lega ja. Der, altså, der, der, er ikke nogen, der har taget den. Jo. det Folk er ikke ligeglade. Ja. Du ved, jeg kan bare se, at når man spiller i Barcelona, så er man lige pludselig meget mere interessant for verden. Mm. Du ved. Men det kommer da ikke også meget af fake ting med det. Jo, der kommer, selvfølgelig kommer der en masse ting, og du skal også være, være meget påpasselig med, hvordan du siger, øh, og hvem, øh, hvem du snakker med. Mm. Fordi nogle folk kan tage de ord, du siger, og så flytte det ind til noget helt andet. Mm. Du ved. Så jeg bliver sådan meget mere påpasselig, mm. fordi jeg er en person, jeg vil gerne give. Jeg, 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 jeg føler, det handler om at give noget tilbage til folket. Stort mm. spørgsmål er jo, jeg har læst lidt om det faktisk, øh, men øh, du har jo sådan udtalt faktisk, at Messi var syg god til at, sådan at, tage imod dig, og, og, og du var virkelig var cool, og, og alle de ting. Hvor, hvor man, du det, det store spørgsmål er jo altid og sådan, altså jeg ved godt, det er rigtig corny og irriterende spørgsmål, men hvordan er han manden? Altså det er en af verdens største fodboldspil gennem tiden. Altså, man har jo et billede. Altså, ja, jeg tror det er et billede, som, som folk har af mig, er, et godt billede af en ydmyg person nede på jorden. Mm. Kommer og gør sine ting til træning, tager hjem, god weekend Tryk, nej han lide gode venner med Suarez og sådan ja, noget, ja. men er det sådan, du tager lige og spiser med nogen? Altså han er han bare sådan en top kommer og bare og gør sin ting, snakker ikke så meget? Nej, nej, han kommer og snakker, han ja, hygger sig, okay. han har det sjovt, du kan ja. se, han har det sjovt, han kommer. Han elsker at spille fodbold. Du kan bare, du ved... Og det, det, en, du ved jeg så bare, at du udtager mig rigtig godt til at tage, ja, tage siden, altså, og til du du træning og snakke og... Du ved, han har snakket med mig, han har snakket... Smakket, som fodbold, du du det, det ja, lige præcis, sige, du ved. Jeg går også til ham og spørger ham, hey sådan og sådan, du ved og så giver han, du ved, en alvorlig forklaring, ikke ligesom, yeah, sådan, ja, sådan ja. Nej, han giver sådan en dyb forklaring, sådan, bum, bum. Han er også fordi, sådan der, fodboldmind han er, helt fodboldmind-mæssig helt, du ved. Det han er og du ved, det er, det er en spiller, en man kan lære så meget af, bare ved at kigge på, ham og studere studerer om det træning. Ja, så der går jo det der rygter, jeg ved ikke, om det er rigtigt, det der med, at han altid bruger de første fem minutter på at gå rundt på banen og studere banen, og hvordan de andre spiller, før han begynder at løbe lidt, og sådan noget, når en kamp starter. Det, det er sådan noget, jeg har læst. Det, er det, Det det, faktisk ikke. Men altså, han jokes og sådan noget, han virker jo lidt drej nogle gange, jo. <laughs> nej, nej, han er <laughs> fint og sjov. Han er og ja. sjov. Han, jeg laver, jeg. Nej, nej, det er, det er, ærligt. Du ved, når man, når man kommer tæt på, på ham, så kan du se, at han er bare... Det er bare ligesom en af drenge, du ved. Ja. Hvad har han lært dig noget egentlig? Sådan, du, altså sådan, eller har du lært noget ham, som du ved, selvfølgelig være måde, det miljø? Og selvfølgelig noget. hans bevægelser og den måde, han, du ved, når han angriber feltet, du ved, hvordan sitter han op, hvordan bevæger han sig, hvordan laver han nogle kropfinder, du ved, mm. altså bare ved at studere man lærer en masse ting og en du ved måden at rolig på og generelt bare spillerne i Barcelona, de har en meget, mm. de det er en meget speciel måde at spille på sådan en possession, hvordan man bare grupper bolden naturligt og så videre, altså, det er et klassemiljø og og lære fra træningsmiljøet, det er top, top, top. Er du allerede blevet bedre? Ja, 100%. Jeg kan mærke, at du er kommet tilbage på landet, ja, jeg træning kan og dit jeg, kan mærke, at jeg, udvikler mig helt sindssygt. Det er, det et top miljø at være i. Og hvad med venner, der med? Man får jo altid nogle venner. Hvem, ja, hvem, har du været tight med sådan lidt? Altså, hvem har været dine... Franskmændene. snakker fransk, jo. Så dem er... jeg er ja, lige præcis. Og Franky Frankie de Jong. Ja. Hvordan kan det være? Det ved jeg ikke. Det var, det rammer, vi snakker var... engelsk, vi snakker engelsk, og... Fuck, hvor er god. Ja, han er rigtig, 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 rigtig god. Han er rigtig god. Jeg tror, han bliver en af... Jeg tror ærligt, han bliver en af de bedste midtbandspillere, hvis, ja, hvis han bliver brugt rigtigt. 100% det gør han. Vi er jo stille og roligt på vej ved enden af den lange podcast. Vi laver jo altid nogle rigtig lange interviews, fordi vi føler lidt, at vi skal sådan igennem det ordentligt, og man kan ikke svare på dybere, store spørgsmål bare sådan hurtigt. Og tak, fordi du faktisk har givet og givet så meget af dig selv jeg tror, at det er med til at hjælpe rigtig mange unge mennesker især, men også ældre for den sags skyld, til ligesom at, at, tro på deres ting, hvilket er vigtigt. og um, komme ud af en comfort zone. Hvis du skulle vælge en person, uden at fornærme nogen andre, ikke? som har været den vigtigste i din rejse mod toppen, ikke? hvem vil du så nævne? Jeg kan ikke nævne en person. Du kan ikke nævne dig selv. Bro, jeg, kan, jeg, jeg kan ikke nævne en, jeg bliver nødt til at nævne flere. Det er det, jeg siger uden at fornærme nogen. Jeg kan ikke nævne en kun. Nej, det forstår jeg godt. Det kan jeg ikke. Jeg har mine forældre. Mm. Så har jeg min onkel. Onkel? Onkel er ret interessant. Ja. Hvorfor? Uh, fordi vi har samme mindset. Hvad laver din onkel? Min onkel, det er ham, jeg laver ting med i New York. Det er ham, der står okay. for alting. Okay. Og han er, han er syv år ældre end mig. Vi voksede op sammen. Han er som min, som, som min bror for. Okay. Og vi har, vi har samme mindset. Og du ved, vi, vi sparer meget sammen. Uh, men min, samtidig mine forældre har kæmpe betydning også. Mm. Min mor og far er modsat, har haft sådan modsat tilgang til mig fra da jeg var yngre. Min mor var sådan pædagogisk, Kærlighed sådan, og, kærlig og to, ja. tog sommer, og min far var sådan, hvis jeg ikke spillede godt, så svinte han mig, ja. og du ved, han siger, at stop, til at spille fodbold, hvis du spiller sådan der. Men du godt, man siger, du det er ved... den bedste kombination af, af, af forældrehed, at moren, min kærlige og faren, der, der er integritet i det, at det mange gange faktisk får folk de børn til at blive rigtig gode til, hvad end de er, de har lyst til at blive til, fordi de får det kærlige med, og de får det hårde arbejde og integritet og yeah. holde sine aftaler. Mm, det giver god mening, ja. Men det er sjovt det er med din onkel, ja, så må det have været, fordi når du er så stærk mentalt, som du er, og igennem alle de ting, du er, men ingen mennesker er stærke mentalt hele tiden, og du ved, så må der have været ham, du måske, Han er den når, første. når, du har, været nede. Når du er nede, så er det ham, som ligesom... Ja, selvfølgelig. Ja. Han, Fordi han forstår mig på et andet punkt også. Vi forstår hende. Han er den første, der gamer. Mm. The Secret. Okay. for Law of Attraction. Han er den første, der har sagt til mig, gå ind i det her, da jeg var meget ung. Ja. Og han sagde det til mig så tidligt, hvor jeg ikke rigtig var inde i det, du ved. Men ja. så nogle år efter, så gik jeg selv ind i Men han er den første, der sådan gik over, og vi tænker meget ens, mm. og vi sparer meget, du ved, vi sparer meget sammen. Øhm, det er altid svært, når du selv er følelsesmæssigt inde i en situation, og du har et mål. Mm -hmm. Nogle gange, når du har en person, som ikke er følelsesmæssigt inde i en ting, mm. så kan han se det mere klart for ham. Så jeg bruger ham meget, hvor han kan se tingene. Det er som om, det er min egen hjerne, du ved. Okay. Øhm, det, er min, det er min egen hjerne, men som ikke følelsesmæssigt er i, som kan se det på en anden måde. Mm. Øhm, og omvendt det samme med ham. Og selvfølgelig, altså... Jeg har heller ikke været den her, der her hvor jeg er i dag, uden min kone. Altså. Mm. Min kone ja, har... Det, du det, ved, det er det. sjovt, du, jeg har sagt det før. Jeg har virkelig sagt det ofte før når du sådan, du vokser op, du er fuld af energi, og folk siger sådan, du ved, en succesfuld mand har altid en kvinde bag sig, og sådan yeah. ting, jeg siger, hvad fanden snakker du om? Du ved, man skal bare køre på. Men når du sådan, jeg ser hende, hvad hun gør for mig, det, er, det er specielt. Jeg, jeg postede selv den quote for Lund da min kæreste er først, at det er bare sådan for sjovt, but de sagde behind every strong man, that's a strong woman, og yeah. sådan noget, jo, den er god nok. Det er rigtigt, det er <laughs> rigtigt, du ved. Det er, hun har, du ved, øh, jeg har så meget respekt for hende. Men det må også være specielt hårdt og meget svært at være fodboldspillerkæreste. Ja, det tror jeg, det er. Det er jeg tror, det er. Folk, du Fordi ved det, ved det, handler om dig, og I skal rejse, og det handler om dig, og det er om dig og fokus, og, og, alle de her ting. Og, og så. du ved, og hun efter, skal så... væk fra sin liv og sine venner og familie. Og, og derefter, så skal du også tænke på, at folk dømmer en. Ah, når du sådan, du møder en, har ah, det, er for... Ah, det er hans kone, hun er der for penge og ja, det det gode ja. liv og sådan noget. Hun er ikke... Du ved, hun har ikke sendt nogen hjem, ja, men... Min kone. Men det er de glemmer i din situation, der at du har også børn, for, eller hun har børn, eller du har andre forhold, eller Det, er, du, Lige præcis. Det de, de min, siger allerede meget. min, min kone, hun er selv ligesom mig, mm. men hun har sat sig selv til side for mig. Mm. Hun har selv ambitioner, hun har selv ting, hun vil gøre, men hun mm. har sagt, okay, hun sætter sig selv til side. Men hun, for mange af de ting, vi laver sammen, vi har nogle hus, vi har nogle lejligheder, som mm. vi står for, hun står for meget af det. Mm. Du ved, der er mange ting, hun holder kørende. Nej, hun er, hun, er, hun er rigtig, rigtig syg. Hun er, er rigtig syg. Sejt. Så er vi nået til det sidste spørgsmål, og det er jo, øh, <laughs> sådan en mand som dig, jo, der er altså, bare fordi du er i Barcelona, betyder det ikke, at der er, det rejsen er stoppet jo. Nej, nej. Så jeg Starten. <laughs> når jeg siger det, fordi at... Hvad er næste mål? Altså, man siger jo, eller det siger du også, at tingene stopper jo ikke bare. Altså, det, du er ikke noget i mål. Når du har nået det ene mål, så er det næste mål klar. Hvad, hvad er du, hvad, må, må, du fortælle mig, hvad du har skrevet ind i den notesbog til, til, til det næste? Hvad er dine næste mål? Hvad er dine næste ting? Helt sikkert. Min mål er, som altid, altid, jeg vil fortsætte med at med at udvikle mig selv som menneske, blive bedre. Men får du vil gerne høre det mere specifikt? Nej, fordi ja, jeg tror også, at hvis man siger det specifikt, så tror jeg også, at man øh, blåer det cover, og det, det forstyrrer ligesom... Nej, øh, men det er ikke så meget det, jeg føler. Ja, det, det ved jeg godt, men jeg stil. tror bare, du ved, hvor jeg er, ja. så det er det en naturlig del af alle titler, man kan vinde. Ja. Det er virkelig en ambition for mig, at mm. vinde alle titler, der er muligt at vinde som fodboldspiller. Mm. Du ved, alt. Og og som landshold. Mm. og som landshold. Jeg vil virkelig vinde noget for mit land. Men hvad vil du egentlig blive husket for, når du stopper som fodboldspiller? Der er, fo der er erhvervsmæssige ting. Fodboldmæssigt, du ved, og så er der også som menneske. Ikke? Jeg... jeg tror egentlig ikke, at jeg har ikke så meget fokus på at blive husket som fodboldspilleren. Nej. Mere personen bag fodboldspilleren. Mm. Det han symboliserer, at alt er muligt. Mm. Du ved at det er det. Jeg vil hellere huskes for det. 100. Jeg vil ikke huskes for, at du ved, at han kunne gøre det, han kunne gøre det. Han, du ved. jeg vil gerne huskes for, hvem jeg er som person. Mm. Og, og, jeg prøver at symbolisere til folk, at alt er muligt. Det er det, jeg prøver at sige. Jeg vil gerne have, at folk kigger på mig og siger, hvis han kan gøre det, så kan jeg også gøre det. Ja. Altså, jeg vil sige, at det, der satte så meget på mig, da vi snakkede sidst, det var klart. Det, der du, jeg sagde, var realistisk, så kigger du på mig, så siger du, realistisk, det er ikke et ord, jeg kan lide. Fordi realistisk betyder, at der er begrænsninger. Og det var bare noget, der satte sig i mig virkelig meget, fordi det er sådan lidt, shit, man, det er jo rigtigt, hvad du siger. Og så hele den der law of attraction ting, fordi jeg har fundet ud af, at ægte snak, hvis man virkelig tror på noget, hvis man visualiserer sig det, og hvis man sætter sig noget og en plan, og krydser af, og tager et skridt ad gangen, og laver de rigtige moves langsigtet, så kan man faktisk godt nå i mål med næsten alle de ting, man har lyst til. Det er rigtigt. Som man siger, faith move mountains. Og ja. det har jeg set. Jeg har set det. Du ved, min, min rejse og det, jeg er gået igennem. Mm. Det, at jeg kom til Barcelona, okay, det er stort, men måden, jeg kom til Barcelona, det viser mig, fuck, jeg kan fucking flytte bjerge. Mm. Altså, jeg, har intet, jeg kunne komme til Barcelona og fucking ændre en regel, som normalt ligger muligt for at komme <laughs> til Barcelona. jeg <laughs> mener, du? For mig at se, så er det sådan, at hvis jeg var kommet naturligt til, yeah. så havde, du ved, jeg taget det step, havde været i den klub, den klub, hvor det er naturligt, så ville folk sige, okay, det er normalt, du er der. Mm. Men du ved, jeg har gjort noget, folk ikke kan forklare. Ja, ja præcis. Folk kan ikke, ikke forklare det. Og det, det, bevis, det er et bevis over til mig, prøv se, hvad der kan ske. Mm. Hvis du, hvis du turer og visualisere dig og se det der, snak om det. Mm. på at se, hvordan du kan ændre verden. Hvad der, hvordan det flytter sig, for at det lykkes for dig. Verden verden det kommer også med karma, skal du huske. Selvfølgelig, er, selvfølgelig, hvis du fucker ting op her og der, og træder folk over for at nå til pengene, og nå til skyzen, og du... Nej, nej, selvfølgelig. Så du, karma det er altid ramme tilbage på en eller anden måde. Det er energien, alt er energi. Så, så det er det det. Martin. Fornøjelse, min ven. Tak fordi du øh, gad være med, og tak fordi du gad giver give dig den her tid. Det er jo ikke så tit, man får øh, så lang tid med, med fodboldspillere, og, og, og slet ikke af øh, at din kaliber nu, hvor du er helt op og flyver jo i barsel og sådan noget, vi ønsker dig alle sammen, og mig selv også, uh, held og lykke med det hele. Og vi håber bare, at uh, du banker basser ind, om det så er i barsel eller landshold, eller hvor det bliver, så er vi i hvert fald fuldt på til støtten. Helt sikkert. Især fordi du er mere end en fodboldspiller. Det, du jeg godt lide det der more den an athlete movement, ikke? Og det er du 100% under. Så ja, tak for det, og, og ja, alle dem der har lyttet med og være, være nomineret i en podcast, hvor der faktisk ikke er andre podcasts, nomineret i kategorien, er rimelig interessant. Så tak for det hele. Tak for det, Martin. Til tak, tak fordi du var med. Selvfølgelig. Vi ses, og det her Burner Boy med Way Too Big. Let's go.